I denne uges episode af Endcast, der sætter vi vores helt eget Nintendo Management Dream Team hver især. Og vi skal nemlig kigge på, hvem der egentlig leder Nintendo. Og så en gal mand blev anholdt i Japan for at indgive bombetrusler mod Nintendo sidste år. Lyt til episoden for at få mere at vide. Derudover er der udsendt nye detaljer om Endless Ocean Luminous. En af de nye features er, at du nu kan tage en selfie med hejerne. Du lytter til Endcast, dit Nintendo podcast. Velkommen til. Mit navn er Niklas, og også i den her uge har jeg Mark og Anne med. Jeg starter med at sige hej til dig, Mark. Hej, Niklas. Hvordan går det? Det går stryge. Du er næsten Æ, på færdig trods... med Jump King. Ja, det, det er Og på trods af, at der ikke er nogen Switch 2-rygter, i hvert fald ikke, ikke så mange fra tiden, så, så kan jeg godt holde til det. Men øh, det ved jeg ikke helt, om du kan holde til, til presset længere, Mark. Fordi jeg kan jo forstå, at øh, du, du er ved at løbe tør for ting at lave i Mario Kart 2, eller hvad? <laughs> Ja, det, det, er utroligt, jeg ved at ske. Efter fem år, næsten fem år, har jeg faktisk gennemført Mario Kart Tour i den forgangne uge. Kan man gennemføre det spil? Ja, det var det spurgte du om. Og så sig, ja, det kan man sige, teknisk set kan man ikke gennemføre det. Nej, det er rigtigt. Man kan jo blive ved, så længe spillet serverne er stadig er oppe. Og det er de jo for nuværende, selvom de bare recycler gammelt content. Men der er jo det her rangsystem, man ja. har kunne kæmpe i hele vejen, og der er jo 99 tiers i det rangsystem, og sådan den sidste store reward, belønning for at ligesom komme højere og højere op i det her rangsystem, den er på level 80. Og jeg har ramt level 80. Sådan, imponerende. Ja, så retter jeg lige her på kraven, fordi ja, det er jeg <laughs> lidt stolt over. Det tog, ja. som sagt, fem år. Og jeg har været op imod de værste valer, der har brugt i tusindvis af kroner på det her spil. Og her kommer Mark fra Endcast uden at have brugt en eneste, jeg ved ikke hvorfor men jeg har lyst til at sige skilling, en eneste krone på det forbandede spil. <laughs> og jeg er blevet level 80. Jeg har gennemført, jeg har fået den ultimative belønning, og ved I hvad den er? Nej. Det er en gylden misut wow, hold op. Det må jeg ikke sige. Altså, Anne, det er MISU. du ikke helt uh, misundelig nu, og du ikke har brugt fem år på... For... jo, jo, så, så yderst meget. Ja. Det må jeg sige. Hvis bare det var mig, der havde brugt fem år på Mario Kart Tour. Men den gyldne misut. Det må jeg sige. Det, det, var så en af de bedre rewards, jeg kunne have forestillet mig. Så det, det må jeg give dem trods alt. Ja. Brug, bruger I nogen nogensinde i de her Mario Kart-spil? Øh, ja, fordi hvis man har spillet Mario Kart Tour, Niklas, så vil ja. du jo vide, at misutsne det er såkaldt endgame-content i Mario Uff. Kart Tour, fordi okay. for hver misut du har, så booster de hinandens score samlet scorepotentiale, ligesom sådan en multiplier. så hvis du skal op og sætte de vildeste highscores, hvis du skal op og udkonkurrere valerne så skal du have misuits og så mange af dem som muligt, og så selvfølgelig især den gyldne Mi Suit, fordi den har den bedste power op, og den har så altså sindssygt mange baner, den dækker, altså hvor den er god at køre på, at det er muligvis den bedste item, du kan få i spillet. Og det er selvfølgelig derfor, de har lavet den til den der ranked reward for at ramme level 80, ikke? Det er og nu har jeg den nu har jeg den. Så er der så ikke mere dyst om nu, så det er, ja, det er det. alligevel sådan lidt en flad fornemmelse. Jo, altså, jeg ja. kunne prøve at gå efter at blive tier 99, bare for, ja. for show, men nej, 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 nej det, det tror jeg, det er næsten umuligt som free-to-play-spiller. Ej, det er det vist ikke, der er en, der er en eller anden sindssyg person inde på Reddit, der har gjort det, tror jeg. Jeg tror men, lige, du har forklaret, hvorfor jeg ikke kommer til at spille Mario Kart Tour. Men, øh, men det, det, den måde, de der ting fungerer på, det lyder fuldstændig vanvittigt. <laughs> øh, men Mark, hvad skal du, hvad skal du lave med dit liv nu? Du har jo jeg ved det gennemført... Jeg ved, det ikke. jeg ved det ikke. I må hjælpe mig på vej. Der må være et eller andet, derude, jeg kan spille. Jamen, det er jo der, hvor jeg har løsningen til dig. Fordi jeg læste jo helt tilfældigt, at uh, Suica Game, det er, uh, hvis ikke allerede udkommet, så på vej til mobil platform. Så Sådan. Fem år til. Men der kan jeg jo ikke få nogen gylden misuit. Nå, men så kan du spille uh, Animal Crossing. Hvad var det, det hed? mobilspillet? Pocket, uh, Pocket, Pocket Camp. Pocket Camp, ikke? Der er sikkert en gylden en eller anden, uh, yeah. næsehorn, du kan gå efter. En gylden pind. det <laughs> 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 gylden telt. Ja. Nå, Anne, nu, uh, nu smider jeg bolden over til dig, fordi uh, vi har jo, det har jo handlet om Peach her på det sidste, men uh, du har en, <laughs> en, en lille historie omkring det spil, Relateret til det spil, som du ikke har fået fortalt endnu. Det er rigtigt, fordi jeg glemte jo hele min iver og i anmeldelsen og så videre sidste uge at fortælle, uh, at der blev holdt et uh, Peach Launch Event. Ah, det var ikke helt et launch event, det var i weekenden efter launchen, uh, som blev afholdt af vores venner over på Arkaden, som mm -hmm. vi jo også har uh, ja, gæstet lidt nu og da. Men, men de holdt altså et event Og det var helt over i det mørke Jylland Aarhus For at være mere specifik Og det var måske lidt langt at tage, tage derover Bare for at se noget page content Men de var så flinke At jeg satte en livestream op Som jeg sad og fulgte I de to dage det kørte Og det var et ganske skønt event Jeg kan anbefale at gå ind og se nogle recaps fra det Blandt andet værterne, der skal prøve At dyste i diverse Nintendo-spillere, det går ikke særlig godt, må jeg sige. <laughs> um, men uh, hvis man uh, har lyttet med i programmet i nogle, uh, i hvert fald det sidste halve år, så vil man jo vide, at der også var et uh, Super Mario Wonder launch event, hvor Mark og jeg jo på skandaløs vis tabte den quiz, der var uh, til arrangementet, med et spørgsmål, som vi fik forkert. Det var Ej. simpelthen snyderi med i det så vores ære blev, efter jeg vandt zelda kvisten til, til zelda launch eventet, så, så, vores omdømme blev jo tainted, ikke? Altså, det, jo. det, gik simpelthen ikke, at vi kunne vinde den, den mario quiz. Men jeg fik taget revanche, fordi der var jo en pitch quiz faktisk var der to, og der formåede jeg alligevel at vinde en rimelig stort første dag i pitch quizzen. Så det har jeg gjort, og jeg har modtaget en skøn præmie. Med Alskens ja. Lyserødt Peach Merch, og øh, på en eller anden måde, så kan jeg ikke forestille, hvor mange bedre steder, den præmie kunne ende op, når man tænker på den dedikation, jeg har givet det her spil. Ja. <laughs> så min ære er ligesom restored, men det kan men det kan også godt være, at øh, vi måske skal trække os tilbage fra quizspilleriet i fremtidige events, vi kan, det går jo ikke, at vi med op og... og sweeper det hele hver gang. Det ender med, at du bliver ekskluderet. for de her <laughs> Ja, vi <konkurrencerne, laughs> ja, bliver ikke inviteret. Arrangørerne, bærgsaler, de tænker bare, nej, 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 nu er det hende, Anne, for indkast igen. Altså, at hun løber med alle præmierne. Eller også ja, skal de begynde at gøre sådan, at anden præmien er i virkeligheden den rigtige præmie. Så første præmien, <laughs> den får du bare, Anne, helt automatisk. Og så anden præmien, det er så den, den rigtige, alle kan dyste om. Jeg tror, ja, det bliver en sige. af de to løsninger. Enten bliver det diskvalificeret. Vi mangler, vi mangler en streak, nu, ikke? Altså, den er blevet broken der til meget, Wonder, så nu er det med at komme op på to i træk. Yeah. Det, det, må være næste mål. Så, Men... Du kan ikke trække den nu, Anna. Det kan du simpelthen. <laughs> en streak, der må jeg insistere. Ja. <laughs> ja. Det kommer også lidt an på, hvem der er ellers med. Jeg vil heller ikke... ja. Det er, for mig, handler... det er også fordi, jeg er et forfærdeligt menneske. Jeg elsker sådan en dolce, sådan noget fucking quiz. Altså, jeg elsker paratviden, og jeg elsker travel pursuit og sådan noget. Det handler slet ikke om præmien for mig. Det handler om bare... Og ja, jeg er sgu lidt et konkurrencemenneske, det må jeg sige, og det kan godt være. Jeg er ked af det, hvis jeg er lidt insufferable, men ja, uh, yeah, I'm, I'm sorry. Men, uh, altså, nogen skal jo vinde quizzen, ikke? Så. Nogen skal jo vinde quizzen, jeg elsker fucking quiz, altså, ja. Yeah. Så <laughs> uh, nu har jeg en sød peach-taske, ja. en peach cup og en peach-nøgle. Du har vist også den, og den, altså, jeg må bare interessere hvor det er. Uh, altså, jeg, jeg er faktisk min søn, især på koppen. Koppen er bare... Ja. Altså, det, det er lige for, at jeg skal finde ud af, hvordan fan jeg skaffer sådan en. Fordi der, så den er, vi <laughs> kan få sådan en peach silhouette på. Ja, den var mega nice. Um, ja, men uh, mega cool, og det er også bare generelt cool, altså, at Nintendo er begyndt at holde den her slags events. Mm. Um, også, også, ligesom åbnet op til offentligheden, ikke? Det var jo ligesom, det var... Jeg der blev afholdt inde i et, et shoppingcenter, ikke? Så, så der kom jo bare små øh, piger og drenge løbende ind og prøvede, kunne prøve kræfter med det her page-spil, og det var enormt sådan wholesome, synes jeg at se. Det, ja. Det var sgu nice. Der var god stemning. Jeg så også lidt af, af, af livestreamen, men er svært det hele. <laughs> øhm, men ja, øh, i den her uge, der var det jo kun os tre, øh, efter vi sidst havde besøg af, af Sally og Altså, det må jeg jo bare sige, det var jo mega hyggeligt at, at høre fra ham igen, og høre hvad han havde lavet, og selvfølgelig også få, få nogle af de takes han havde på, på vores emner. savner i uh, den, det fjerde, uh, jeg ja, savner, I, savner i gæsten i, i den her uge. Det er altid hyggeligt at have, have gæster med, synes jeg, alle vores gæster, vi har haft med indtil nu, har været, ja. har været gode, og jamen, det lød også som om, at Sarli havde nytte, og han var frisk på at komme igen hvis vi kunne finde et spil, der passede profilen, eller hvordan det var, han formulerede det inde på Facebook. Så det var meget, igen, sigende for ham at formulere det på den måde, så det synes jeg da bestemt, vi skal, vi skal finde ud af på et ja, det bliver ikke sidste gang, det er helt sikkert. Og der var virkelig også til at være mange, der var, der var glade for at høre, øh, særlig i, en form for content igen, ikke? så det var, det var også godt at se. Jeg kan jo også fortælle nu, at jeg får lidt mere tid til at spille de der Nintendo-spil, jeg, jeg, mangler at catch up med, for jeg har endelig gennemført Final Fantasy 7 Rebirth. Og nu kan uh -huh. jeg... nu er min Baldur's Gate øh, ark overstået. det <laughs> er så meget med Baldur's Gate. <laughs> ja. Så er det jo bare ærgerligt, at der ikke kommer noget før om en måned. Jeg sidder selv, når jeg tænder min Switch, og så er jeg sådan, at oh, skal jeg farme det sidste ting i Peach, eller... Ja, Ja, jeg er lidt ja. gået i stå. Hmm. Du har jeg gang i noget balatro eller andre andre roguelikes, som der har uendeligt content. <laughs> ja, det, det må jeg så. Ja, Men ja, øh, vi skal blandt andet snakke om det her spil, jo, øh, som der det næste store spil fra Nintendo, der kommer. Og øh, vi skal faktisk også snakke om jo et, øh, et roguelike spil. Ja, der, der er masser på programmet i dag, så lad os svare komme i gang. Jeg tror faktisk, men vi starter faktisk med at snakke med Princess Peach, for jeg synes lige, vi skal følge op på, på sidste uge. Øhm, så det lyder som om på dig, Anne, du ikke havde spillet mere siden sidst. Jo, jo. Nå, er du er okay, der. Der har okay, det. Ja, ja det jeg er gennemført. Det har manglet ja. sidste bossen, da vi snakkede sidst. Så det har jeg spillet, og jeg er 100, jeg skal jo lige, altså jeg 100 jo alle banerne. Der kommer så noget endgame, som, som, jeg måske kommer til at gå lidt død på, hvor man skal spille bedst af okay. alle banerne igen. Men jeg. ja. Ja, og øh, jeg, har faktisk, jeg har faktisk næsten ikke spillet. Jeg, jeg tror, jeg mangler tre baner og sidste bossen. Det, det er lidt åndssigt, jeg, igen, jeg skulle lige færdiggøre det der andet øh, spil på en anden platform. Det jo. ja, sådan er det nogle gange. Ja, det, det må du lige få gjort gode. færdigt, Niklas. Det er en fed sidste boss. Ja, ja. Og Pete, hun får et kostume på, som jeg selvfølgelig ikke skal afsløre, men kæft, det er et badass kostume. Hvad okay. siger du, Anne. Mega. Altså, vi er jo de største fans af spillet i den her verden, tror jeg, faktisk. Det tror jeg også. <laughs> <laughs> men, men, Mark, har du, fået, har du egentlig fået klaret alle endgame-content? Jeg har nu? fået klaret det hele, Niklas. Sådan, så ved nu, vi, nu er Mario Kart jo slut. <laughs> Det er jo det, <laughs> der, er der tid til Nej. Øh, det Jeg klarede det inden også, jeg fik gennemført Mario Kart Tour. Jeg var sådan lidt, ligesom Anne, var jeg sådan lidt gået død i det, fordi som ja. sagt, når du har gennemført spillet, og jeg havde jo 100% af alle banerne undervejs, jeg havde genspillet mange gange, nogle af dem <laughs> jo ikke for at få de der perfect runs med alle sparkles, og så gennemfører man spillet, og så åbner den op for sådan et nyt sæt collect collectibles i bund og grund. Okay. I alle banerne. Altså, hvor det er sådan lidt... Ja, der, bliver jeg lidt træt, fordi jeg var sådan lidt, okay, hvor, hvorfor kunne I ikke have introduceret det element til at starte med? Men der ved jeg, at Anne hun kommer med et eller andet smart take om lidt på, hvorfor det er noget med godt at få børnene, og så kan de spille igen, eller et eller andet. Det, det vil jeg lade hende om. Jeg var sgu lidt træt, det må jeg indrømme, fordi... Ja, altså, der følte jeg lidt, at spillet spildte min tid, fordi jeg havde jo været alle banerne igennem grundigt, som I ved. Og jeg havde jo kunne finde de her ting undervejs, altså, hvis jeg havde hvis spillet ligesom havde lovet mig gøre det. Ikke? Men det åbner ligesom først op, efter man har gennemført ja. spillet, så man kan cykle alle banerne igennem igen. Det lyder som, om jeg har gjort det rigtigt som ikke at altså, klare dem 100% først. Men det er gang, faktisk så... det. Jeg indser på målstregen her, at jeg har spillet det her spil helt forkert. Ej. Ikke? Det, er ikke et, det er ikke meningen altså også igen jævnfør det andet sag i sidste uge, det er ikke meningen, at man skal spille hver bane til 100%, før man går videre til den næste. Altså, råd til alle derude, der endnu ikke har spillet det, bare spil det igennem, vær fuldstændig ligeglad med de der sparkles til at starte med, bare spil det igennem, når du har gennemført det, hvis du har lyst til at gå tilbage og spille banerne igen, jamen, så kan du gøre det, få alle sparkles, få det her nye sæt collectibles, der unlocker, og så ligesom, du ved, færdiggøre spillet på den måde. Det, det, giver meget bedre mening. Men altså... Så, kan du få de perfekte forestillinger til sidst. fuldstændig, Fuldstændig, Men altså, ja. Anne, lidt indirekte, så lokkede hun mig jo ud i at alligevel samle det her ekstra set collectibles, for hun var jo gået i gang, viste Ej. sig. I løbet af ugen finder jeg ud af, at hun er gået i gang med at finde de her nye ting. så var sådan lidt... Altså, skal <laughs> det er også nødt til det. Det, det kan det jeg ikke sydne Det, kan det jeg ikke ikke sig at Anne har fundet alt det peach og jeg ikke har. Jeg var jo og er jo måske den største fan af spillet her i programmet. Har været det fra altså ja, det reveal traileren sige. sidste år stort ja. set. Ja, det er sandt. Så, så jeg fik samlet det i ugens løb. Og det var sgu så alligevel også sådan lidt uh, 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 det det sgu lige altså, I <laughs> spillet er jo hjulpet så utrolig meget af, at hver eneste af de her baner er så vidunderligt præsenteret, og er så forskellige fra hinanden, ja. at det kunne sagtens tåle en, en gennemspilning. Igen alle banerne, også dem jeg havde spillet et par gange, og igen jeg kunne sætte pris på, ja præcis hvordan de har sat det op og lavet grafikken og musikken og alle de her ting. Ikke? Men Mark, nu er det jo næsten, jeg, vil, jeg skulle egentlig til at spørge om, om må, måske var vi for begejstrede sidste uge, fordi det, det har været lidt en modreaktion for os, kan man sige, i forhold til hvad vi ellers har læst ud på nettet. Men du lyder jo stadigvæk meget begejstret, så op, står du ved den begejstring? Stedigvæk. Det gør jeg, altså. Ja. Selvfølgelig har jeg indsigt nok til selv at vide, at jeg kan også godt smøre tyk på, og måske smører jeg også lidt tyk på her i forhold til, hvad jeg havde gjort, hvis det havde været et andet end et Peach-spil. Altså, det er også lidt sagens tjeneste, det her, ikke? At, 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 at som, som, er Anne igen. Ikke? Du burde i virkeligheden spørge Anne, ikke? fordi hun, hun startede jo den her kampagne imod at ligesom sige, at spillet er blevet du ved, snydt ved anmelderne, og fordi det ikke er Mario, men Peach på kopper, og så ligger det lavere i metascoren. Og sådan. Jeg tror, alt det her er rigtigt jeg har jo ligesom også hoppet med på det, jeg har sagt. Det fandme også, det fandme også for dårligt, fordi Goodfield har virkelig lavet en banger af et spil her. Altså, og de bliver bedre og bedre Goodfield, føler jeg, for hvert spil, jeg spiller fra dem. Faktisk så meget, jeg er blevet så stor fan af Goodfield nu, at jeg har bestilt det der spil, Niklas. Som kun du kan finde ud af at udtale, oh, som jeg mm. aldrig kan. Godemon, Bakurai, et eller andet. Jeg Oracle, skal Nok... Noget <laughs> med Noget med et eller andet. Det har jeg bestilt fra PlayAsia, så det er på vej faktisk, as we speak. Så må jeg se, om jeg kan få spillet det, fordi at det, jamen, jeg synes det simpelthen, også. de laver nogle vidunderlige spil, og om det er til børn eller til whatever, det er i hvert fald til mig. Jeg har hygget mig enormt meget med at spille Peach. Jeg altså, hygget mig også med at spille det igen anden gang, selvom det var lidt åndssvagt. Og måske har jeg smurt lidt tyk på, ja, men jeg synes vidderligt, det er et rigtig godt spil. Og i hvert fald et, et, et spil til mere end 7,5 eller hvad det er, det ligger i snit på mm. metascore. Jeg var inde og se, jeg havde faktisk, oh, jeg havde har faktisk en ondsindet plan om i denne her uge, at jeg skulle læse nogle citater op for Anne fra andre anmeldere, <laughs> der har anmeldt Peach. Der var blandt andet en The Guardian anmeldelse af Peach, hvor de giver det 4 ud af 10. Altså, I, jeg er sådan helt, hvordan, altså det er jo useriøst. Det kan jo ikke mene. Altså, har jeg aldrig spillet et spil før, eller hvad? Hvordan kan I, hvordan kan de give de her spil 4 ud af 10? Øh, ja, men øhm, lad det ligge. Ja. ja. Jeg, synes ikke, vi var overbegejstrede, ikke? Jeg synes, det er et rigtig godt spil, og jeg synes, folk skal få øjnene op for det. Altså, give det en chance. Altså, det, det er virkelig hyggeligt, og, mm. altså, om man er til børn, om det er til børn, eller til barnlige sjæl, eller hvad det er. Altså, ja. Jamen, så når man spørger, altså, er det, øh, altså, her en uge senere, Står du også ved, øh, ved det, det, vi sagde, det, vi sagde i sidste uge omkring spillet? Eller har altså, du ændret det, det gør jeg 100%. Altså okay. helt legit. Og Mark har jo ret i, at, at der er selvfølgelig en, en vis kampagne, eller hvad vi skal kalde det. Ja, altså, der, ja. er, der, der det er sådan lidt en modreaktion til, til den reaktion, der ligesom har været til spillet. Ikke? Mm. Øhm, og det, du bliver sådan lidt en insisteren på, at det kan faktisk noget det her. Men, men det kan faktisk noget det her. Og det er markant bedre end... end måske alle andre good feel spil undtagen Epic Yarn. Altså, jeg, jeg, synes, ja. det er altså, i præsentationen, i, i level -designet, i, i, de kostymer, den variation, der er gameplayet, det, det prøver at gøre. Altså, det, jeg, jeg, kan bare, altså, udover at, at, de ting, vi også snakker om sidste uge, ikke? Altså, så kan jeg bare ikke se, altså, hvad, hvad, hvad de ellers skulle have gjort med det her spil. Altså, at, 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 unskippable cutscenes, er det nok til at trække 3 point fra et spil ned til 7 ud af 10, eller, eller, eller 6 point fra ned til 4 ud af 10? Det, det synes jeg er useriøst, simpelthen. Så er der uh, i hvert fald nogle spil, der også burde uh, få trukket 3 point fra, <laughs> det er Ja, jeg, jeg forstår det ikke, og, og, og at mit, ja. det er uh, ja. Peach-effekten, okay. den, uh, den er nu hermed døbt. <laughs> ja, men uh, det virker så ikke som om, at selvom vi jo er begejstrede, så har der været en strækning af skepsis derude om, det er noget for en, man skal købe det, eller hvad. Men der er altså nogen, der har købt det især i Japan, fordi der toppede spillet rent faktisk salgslisterne øh, i launch-ugen over Dragon's Dogma og Rise of the Ronin på øh, de andre store platforme. Øh, knap 80.000 fysiske spil er blevet solgt øh, af. Ja. Prince Peach Showtime, og til sammenligning, det er jo så, hvad kan man sige, i hvad kan man sige, ja, det er i den første uge, der solgte Super Princess Peach på DS kun 30.000, så det er over en fordobling. Og så kan man så sige, vi har også nogle tal fra, fra ja, hvad hedder det, fra Storbritannien, hvor i anden uge, hvor spiller har været sig selv, der faldt det i en kun med 48% til sammenligning, så faldt Mario vs. Donkey Kong med 68%. Så det virker set, til, at der har været, især i Japan, altså været begejstring på øh, for spillet, og hvad kan man sige, i forhold til Mario vs. Donkey Kong, virker det i hvert især i Vesten, også mere øh, succesfuldt. Ikke? Hvad, Mark, har du en, øh, en kommentar til det? Det er jo svært rigtigt at sige noget om, hvor meget det her spil har solgt, eller kommer til at sælge, baseret på de mm. her tidlige indikationer, men det er jo klart, det er jo positive tal, ikke? Både kan man sige, at det outperformer Super Princess Peach i jo en alder, og det her det er kun fysiske tal, øh, ja, ja. tal, tal for fysisk salg, vi snakker om her, ikke? At, at selvom vi ved meget rykket over digitalt i dag, den dag i dag, jamen så det fysiske salg, performer stadig over dobbelt så godt som Super Princess Peach gjorde på DS for 20 år siden, ikke? Så ja. da, det er allerede, det vil jeg jo sige det er jo det er jo positivt. Og så netop det her med som du siger i det, i Storbritannien, øh, der falder salget ikke så markant som andre store spil. Jeg så faktisk også for netop dem du nævnte Dragon Dogma og Rise of the Ronin, der faldt salget i anden uge med henholdsvis 68 og 69%. procent, ja. Så det, at Peach-salget kun i gåsøjne falder med 48%, det bliver egentlig set som et positivt parameter. Det var ham, industrianalytikeren Christopher Drink, der havde de her tal. Ja. Æm, og, så, så, så der er måske noget der allerede med, med noget positiv uh, word of mouth og sådan noget, trods uh, de, de, altså modtagelsen, ikke? den blandede modtagelse, som vi har snakket så meget om, så, så er der måske noget positiv word of mouth her, der, der gør, at det kan få en, en længere tale. Ja, vi må se. Ja. Vi må se, hvad, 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 hvad tallene siger. Øhm, jeg kan vide, om det, det, er, måske først... Ja, det er måske først i første kvartal af det næste finansår, vi ser noget. Men, ja, vi må se, hvad der sker, hvis gang vi får nogle tal øh, fra Nintendo. Men det var ligesom det, vi havde at sige om Princess Peach. En lille opfølgning her. Øhm, nu skal vi snakke om... Vi skal se fremad mod det næste store øh, Nintendo-published spil, Endless Ocean Luminos, fordi der er med nye detaljer om spillet. Og det vil jeg lige gennemgå, fordi den japanske hjemmeside for spillet er blevet arrangeret og afslører nogle nye detaljer. Blandt andet, nu skal jeg nu, hold nu, hold nu godt fast, mindst 578 væsener. væsner skal være i spillet. Væsner, og det betyder, at det ikke kun er fisk, vi ser, men også. Uha, -huh. det lyder tænker, uhyggeligt. Ikke er, det lyder ja. faktisk rigtig uhyggeligt lige pludselig. Det gør det, pludselig. det faktisk lidt. Jeg var, jeg var ved at skrive skabninger først, det er så creatures. Altså, ja. At svømme med fisk, ja ja, det kan du godt få mig til, men at svømme med udefinerede væsner, det, ja, det den tror jeg lige, jeg skal genoverveje. Så er vi over i noget subnautica i hvert fald. Ja, det er det, det ligefølgelig. Men ja, og så i øvrigt, så kan du fuldt customize dine dykker i spillet. Det er jo med farver og, og så videre. Det er, jo, det er jo, super fedt. Men ikke så fedt som at kunne tage selfies med fisk. Og det må jeg jo sige, det, er jo lige, det, her, det er jo lige før, det er, en, altså, det, er det, er man, det er der selv er spillet ikke? for de fleste. Så du eller, kan tage selfies med fisk, men ikke med væsner? Nej, der, der, jeg ved ikke, jeg ved ikke om der er der, om det er sådan noget med, at der er nogle væsner, der er for uhyggelige til at tage Har du luret noget der, Niklas, spekulerer jeg, eller er det bare marketingmaterialet, der er lidt inkonsistent i sin jeg ved, altså igen, hvis det er fra den japanske hjemmeside, så er der nogen, der bare har smidt ind i en Google ja, Translate. Okay. Og så nogle gange står der væsner, nogle gange <laughs> står der fisk. Men jeg synes, altså det giver, det giver mening for mig, at der er andet i havet end bare fisk. Øhm. Når vi snakker om fisk, så kan man jo åbenbart også vælge fisk, der skal svømme med en. Jeg ved ikke, om det er også relateret til det der med selfies, men det er sådan noget med, at jo højere din dykkerrang bliver, jo, jo jo flere forskellige fisk kan svømme sammen med dig. så du starter ligesom med sådan en, en, en stime af små fisk, og så kan du ja, ligesom opgradere til, jeg ved det kan jo være valer, eller mm. hajer, eller hvad fanden. Så det er sådan lidt, øh, lidt men det lyder spændende, synes jeg. Ja, ja, bestemt. Bestemt. Øhm, men noget af det, som det her spil jo nok kommer til at, at trække på, det er jo de her online Ting. Så der kommer så være specielle online-udfordringer. Hvad kan man det betyder. Men så kan man også, fordi det er jo noget med, at, at, at de der layout på havet, hvis det ikke altid er det samme i de her spil, men man kan så øh, generere de her seeds, det vil sige en, ligesom en, en, en kode, som der gemmer det layout, øh, man ligesom er i, og så kan man sende det seed til andre spillere, så man ligesom kan ligesom sige, Åh, jeg har fund, jeg har det har mega fede havlayout, øh, det skal jeg lige vise til min, til min kammerat, eller det skal jeg lige prøve igen, eller alt andet. Det synes jeg er fedt. Det må jeg indrømme. Det er faktisk ja. den første sådan konkrete information, der, der sådan virkelig altså tænder mig, synes okay. jeg om det her spil, fordi det er jo sådan noget, der egner sig godt til de her exploration-baserede spil. Ikke? Især hvis det skal være ja. online, det skal være noget med måske, man skal have flere sessions, hvor man dykker sådan i de samme typer områder, men det er spillet så i stand til ligesom at generere noget forskelligt terræn, jeg antager det lidt i den stil. Ikke? Altså, det er jo ligesom ja. i, i Subnautica, nu nævnte øh, nu ja. før, ikke? at, at også, du har ligesom, der er sådan de samme økosystemer, grundlæggende set, øh, men, men, med den, hvert økosystem kan ligesom i hvert spil blive genereret tilfældigt. Ikke? Så det kan se an lidt anderledes ud, eller terrænet ja. kan, kan, være anderledes. Ikke? Hvis det er noget tilsvarende, de har kørende her, det lyder det jo som om, ikke? Det her er jo meget typisk system i, roguelikes i og for sig også, ikke? At man har de her seed-systemer. Ja, eller Minecraft. Ja, lige præcis, ikke? Som er sådan en unik DNA, faktisk, ikke? For hvordan verdenen er bygget op, kan man næsten beskrive det som. Og det, ja. det, det, må, jeg, det må jeg sige, det synes jeg er spændende. Mm. Men, øh, jamen så, det var ligesom de informationer. Anne, hvordan er temperaturen for spillet her en, en måneds tid før udgivelse? Er der hype hos dig? <laughs> Det er sådan lidt lungt vandet, synes jeg. Altså, jeg ved okay. sgu ikke helt. Jeg, jeg, jeg prøver sådan at forestille, altså, jeg har jo aldrig spillet et Endless Ocean. Jeg har maksimalt set Mark øh, spille, spille, det i sådan brudstykker. Så, så, jeg aner virkelig ikke, hvad jeg skal forvente af det her spil. Altså, jeg har, jeg, jeg er meget sådan, jeg tror enten kommer jeg til at blive sådan slugt af det, opslugt af det, eller også så, kommer det til sådan fuldstændig at på mig, og, og det bliver lidt sådan en kajsons nye klæder, ting med sådan, hvad er der overhovedet her at lave, ikke? Altså, <gễnt> og de, de der features, det er jo ikke fordi, det er noget, der er virkelig, altså, det, det, skal virkelig kunne være en stemning på en eller anden måde, det her spil, fordi at, altså, så kan du dykke med en fisk, sådan, okay, fint nok, men, altså, og, og tag selfies med den også. Jeg, jeg tænker for, at det skal blive en rigtig god oplevelse det her, så skal det være meget sådan, altså man skal kunne virkelig leve sig ind i det, ikke? og der ja. må man sige switchen, holder det også bare tilbage med den type grafik, man ligesom kan lave der. Nu altså, øhm, ja, må vi se. Vi må se, men, men jeg er lidt lunken. Men altså, jeg synes at de der. billeder, der er fra spillet, altså de virker jo så meget varieret ja, og altså, Jeg tænker også, Anne, altså jeg er enig med dig i, at man kan sige som udgangspunkt, at det et spil, hvor man tænker, altså jo flottere grafik du har mm. et eller andet sted, kan det sagtens sådan være proportionalt med, hvor, hvor fedt spillet bliver, men alligevel, når jeg tænker tilbage også på, da jeg spillede det på Wii og sådan noget, det var jo heller ikke den vildeste maskine på markedet for sådan et, et hardware-synspunkt, vel, da den kom ud. Og altså, jeg havde, jeg havde, det, sgu, havde det fedt, og jeg, jeg gennemførte Endless Ocean, som jeg husker det, hvis man, hvis man kunne gennemføre det, eller fandt det hele. Eller, jeg husker i hvert fald, at jeg spillede det ret meget, ikke? Og, og, stemningen var der, og og, og, og grafikken var fin nok, så... Jeg tænker, hvis, er... hvis de bygger det smart, så behøver det ikke at være et problem. Men giver det ikke også bedre mening til at udgive den på Switch, uh, den på Switch der har et større publikum, måske endda et større casual-publikum, i stedet for at vente måske et som launch-titel til den næste, som måske først de der første halve til hele år bliver mest samlet op af hardcore-spillere, ikke? Jo, det Og tror jeg. Andet der. Jo, jo, jeg tror, du har helt ret, Niklas. Ikke? Og det er jo sådan et mønster, man ser Nintendo også mange gange. Ikke? At når, når, de har de der meget, meget succesfulde platforme, 140 millioner switches er det derude. Ikke? Så det er klart, ja. så skal du bare ramme et, et tilsvarende mindre andel af dem på et eller andet nichespil, for at det bliver en, en kommersiel succes, ikke? eller det tjener sig selv hjem. Ja. Ikke? Altså, hvis der kun havde været 10 millioner Switch-ejere, så havde publikummet, det potentielle publikum for det her spil, jo bare været så uendelig meget mindre. ikke. Med 140 millioner, der sidder de jo og vurderer, okay, er der nogle sære typer, ligesom ham der Mark for Endcast derude, der godt kan lide at spille dykkerspil, ja. øh, hvor man kan tage selfies med udefinerede væsner. Jamen, så laver vi det. Så, så giver vi det en chance. ikke. Og det, det altså, så så det, det tror jeg helt rigtigt set, ikke? den pointe, at det er sådan nogle spil her, der ligesom bliver enabled af at Twitchen nu er det fænomen, den er, og der er solgt ja. så mange maskiner, som der er. Det er i hvert fald tættere på et Endless Ocean med 140 millioner end. <laughs> 10. Men øh, ja, spillet udkommer den 2. maj, øh, og det er jo, det er jo der kun en måned til Ja. Jeg glæder mig øh, low-key til det her spil. Det er måske ikke den største udgivelse, men det er i hvert fald noget, der kan få tiden ind til Paper Mario et The Thousand Year Door til at være lidt nemmere. Ja, så no. man se, vi simpelthen samle dem alle sammen, alle væsnerne. Nå oh, ja, <laughs> eh, væsner. Det, altså ja, det bliver vildt. Men Mark, øh, det er blevet tid til et lille deep dive. Så jeg vil, jeg jeg vil, jeg vil, jeg vil overlade øh, værtsrollen til dig i den her... Ja, i det næste stykke tid. Det næste stykke tid, ja. Og så kigger jeg nervøst på tidsestimatet, vi har stående her i programnoterne foran os. Men ja. øh, det bliver en af de lange, antager jeg i hvert fald, så jeg håber ja. igen, det er et af de her segmenter, hvor også for lytternes skyld, sådan lige en public service meddelelse, hvis man savner lidt kaffe eller et eller andet, så er det altså nu, man lige skal få, få det øh, indenbords, fordi at det, ja, det kommer til at være et lidt længere segment det næste, men ikke desto mindre håber jeg jo selvfølgelig, det bliver et... Det er jeg sikker på, det bliver rigtig spændende og, hvad kan man sige, informativt segment også, hvor man måske lærer noget nyt. Det ved jeg i hvert fald, jeg har gjort, da jeg har brugt ikke så lidt tid, vil jeg sige, den forgangene uge på at forberede det her. Vi skal sætte vores Nintendo Management Dream Team. Hvad siger I? Så vi har jo snakket om, altså Nintendo for mig også, ikke? skal beskrive helt kort det kan jo godt nogle gange virke som den der sådan lidt store blob af ting altså hvad er Nintendo hvem er Nintendo vi havde jo efteråret de her øh, to programmer øh, med hvad arbejder Nintendo Studio egentlig på hvor vi også ligesom fik brudt ned hvor mange altså teams og studier der egentlig ligger under paraplyen Nintendo ikke ja. og nu har vi ligesom styr på det i nogen grund øh, i nogen grad i hvert fald og, og, så tænkte jeg, et næste skridt kunne være, jamen, hvem er egentlig dem, der styrer Nintendo? Altså, hvem er Nintendo Management? Hvem er det, der sidder i bestyrelsen? Hvad er det for nogle mennesker? Hvad har de af baggrund? Og så selvfølgelig også dem, der ligesom leder Nintendos softwareafdeling i Japan, den der jo hedder EPD, som vi også nævnte i de episoder. Hvem er de? Hvad har de af historik? Hvor længe har de været hos Nintendo? Hvad for nogle store spil har de lavet? Så det kommer vi til at gå igennem i dag, og som sagt, når vi så er færdige med det, så vil jeg jo bede jer, og jeg har også selv, sat et lille dream team, hvor vi skal vælge simpelthen kun tre personer ud af dem her, de her 12-13, jeg har taget med, som vi skal ligesom vælge ud og sige, det er dem. Hvis vi skulle sætte nogle af Nintendos aller ypperste til at lave et eller andet, hvem skulle det så være? Og så netop også, hvad skulle de lave? Mm. Men det vender vi tilbage Spændende. til. Først så laver vi gennemgangen, og vi snakker selvfølgelig, og, og jeg skal høre kommentarerne for jer. Nu har jeg selvfølgelig siddet gravet i det her, og jeg er meget spændt på at høre kommentarerne fra jer på hver af de her personer, hvor mange gange igen det er jo folk, der optræder i directs over årene, og jeg kan huske nogle af navnene, men det er jo lidt svært, ikke? Også med de japanske der for mig i hvert fald. Og ligesom få rigtig sat informationer på og detaljer på, hvem er de her mennesker, ikke? Og, og, ikke mindst, hvilke nogle spil har de lavet. Der er en del overraskelser iblandt. Så er I klar på, at vi løber det igennem? Det kan du tro. Fedt. Og lige en enkelt afgrænsning til at starte med, så har jeg jo for, at programmet ikke skal vare altså 10 timer, så holder vi os til igen Nintendo Japan. De har jo alle de vestlige studier også, vi kunne have taget med, men ja, det var blevet for meget i denne her omgang. Så vi holder os til den japanske afdeling, EPD, som sagt, og bestyrelsen. Se, hvem er det, der sidder her. Og vi starter, Jeg ja, ikke kan godt regne ud af, hvem vi starter med. Ikke? Vi starter selvfølgelig med ham, der sidder aller, aller The øverst top dog. i Nintendo, lige præcis, Niklas, Shuntaro Furukawa. Som jo har betegnelsen, eller stillingen, President and Representative Director sådan løst oversat administrerende direktør. Det er ham, der bestemmer det hele. Ja. Han sidder også i bestyrelsen. Han er 52 år gammel. Han har en kandidat i økonomi fra Waseda University i Japan. Og hvad er han kendt for hos Nintendo? Han startede faktisk helt tilbage i 1994 med at lave regnskaber. Mm -hmm. Så i løbet af tierne der bliver han ligesom forfremmet til global marketing, hvor han sidder og har ansvaret for alt marketing på tværs af virksomheden over hele verden. Det er også i løbet af tierne at han indtræder i Pokémon Companies bestyrelse. Og så i 2016, der bliver han forfremmet endnu en gang til det, der hedder General Manager of Corporate Planning. Så det er noget med stadig... Altså, det der er med Furukawa, som man nok allerede kan fornemme, det er jo, at han er ikke en spiludvikler. Mm. Han kommer med en baggrund i økonomi, og han har også, mens han har arbejdet for Nintendo i mange år, ligesom beskæftiget sig med ting omkring spiludvikling, men ikke reel spiludvikling. Og i 2018 kulminerer det jo med, at han så bliver company president, den sjette i historien der sidder på den absolute toppost i Nintendo og kan bestemme det hele. I hvert fald hvis han kan få bestyrelsen med på det. Ja, det er det. Fotokawa. En kommentar, Niklas. Var der noget, Jamen, der overraskede det... dig her? Nej, fordi det bekræfter et eller andet sted mit, mit billede af, af Fotokarver, ikke? At han er sådan lidt mere... Jeg vil ikke sige... Jeg vil ikke bruge ordet tørt men jeg vil altså sige, han er lidt en tal... En talmand, ikke? Altså, og det er jo... Han starter med at lave regnskab, og han har en kandidat i økonomi. Altså, det, det bekræfter lidt mit sådan, syn på, men man, der skal jo også være sådan en person, der holder styr på sådan nogle ting. Så det, det, er, jo, det er jo godt at have sådan nogle talmænd i sit uh, firma. Ikke? Mm. Man skatter det, Anne, fordi man kan jo sige, Satoru Iwata, som jo desværre ikke er her længere, han havde jo en spiludviklerbaggrund og formåede at blive præsident i Nintendo også, og drev jo virksomheden rigtig langt må man sige, har været meget indflydelsesrig. Furukawa uden den, ligesom den samme spiludvikler baggrund, kan han drive det til noget lige så stort, tror du? Ja yeah, ja, yeah. altså det kan man jo, og man kan komme langt med at vide meget om hvordan økonomi og business og finanser især når man driver en virksomhed, der er blandt de allerstørste i et, i, i, i et land, altså. Øh, så, så Ja, yeah. det, det, er jo sådan noget af det, der lidt tager magi ind ud af det, ikke? Altså, det er sådan, at det var sgu lidt sjovere, da det var i Water, ikke? Men, <laughs> men det er også bare, altså, det er dem, der får det til at køre rundt, ikke? På en eller anden måde, den type mennesker. Mm. Man kan sige, selv, selv da I Water har været president, så har der jo siddet sådan nogen som Fulkawa, også ja. og hjulpet til behind the scenes, kan man sige. Det er jo det. Nu er han bare mere en, frems, en fremtrædende figur. Ja. Og det kan selvfølgelig, altså man kan sige, at jeg giver jo ret i, at det. Altså, det, man behøver ikke at være spiludvikler, for at kunne drive den her forretning, men det kan jo godt være, selvfølgelig den måde, man så driver forretningen på, vil ja. være anderledes. ikke? Og det er jo det, vi har snakket om nogle gange også her i programmet, at den strategi, vi har set Nintendo agere efter med Switch, som jo er deres seneste platform, er jo i og for sig stadig en strategi, som Iwata han lagde, for da han mm. stadig var i live. Ikke? Ja. Og det vil sige først nu her med den næste maskine, kommer vi egentlig måske til for alvor at se, hvordan en ny person med en anden baggrund som Fotokawa, han kommer til at drive virksomheden. Hvad den langsigtede strategi ligesom er for en størrelse, ikke? Og det tror jeg ikke, man skal underkende. Den kan godt ende med at blive meget anderledes fra, hvad Nintendo ja. historisk, hvordan de historisk har ageret. Selvfølgelig igen, er der jo det med, at der er en bestyrelse af andre, der jo, som vi skal forstå her øh, om lidt, også består af mange veteraner og bestemt også spiludviklere, der har været i gamet i mange år. Ikke? Så ja, vi får se. Det bliver i hvert fald utrolig spændende. Furukawa er ja, præsident siden 2018, og ja, i en alder af 52 år kan han jo godt blive siddende i, i mange år endnu, hvis det bliver ved med at gå godt for Nintendo. Jeg synes, vi hopper videre yes. til... The man, the legend, the myth, Shigeru Miyamoto, som jo også sidder i bestyrelsen hos Nintendo. Han har den officielle stillingsbetegnelse executive fellow and representative director. Så det vil sige, at han egentlig på en meget overordnet plan, selvfølgelig sidder i bestyrelsen, hvor han rådgiver ligesom er en repræsentant for udviklingsafdelingen, men han, har, ja, han er jo sådan set nået et stadie, hvor han ikke engang rigtig altså, er producer længere, vel? Det er i hvert fald på sådan en meget, meget højt plan, at han sådan højst overser projekter meget, meget højt op. Ikke? Han har ligesom overladt stafetten til nogle af de i går, så en lidt yngre kræfter, vi skal snakke om lidt senere. Så, men nu laver han jo alle de her andre ting, som I ved med film og forlystelsesparker og sådan noget, men det kan vi lige vende tilbage til han er jo heller ikke helt ung længere. Han er 71 år gammel. Så han er faktisk den ældste af de personer, vi skal snakke om i dag. Men selvfølgelig, 71 år behøver ikke at være nogen alder nu om dagen, så han kan jo forhåbentlig blive ved lang tid endnu. Som baggrund, han har en Bachelor of Arts fra noget, der hedder Kanazawa College of Art. Og han startede jo i Nintendo helt, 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 helt tilbage i 1977, hvor han blev sat til at lave, det var jo før NES'en, det var før deres arkadespil, det var dengang, de lavede sådan underlige elektroniske legetøj, eller semi-analoge legetøj, ikke? Han skulle lave noget, der hed Color TV Racing 112, hvor han var instruktør på det projekt. Og så kommer de jo ellers som perler på en snor, og vi kender dem jo alle sammen, men jeg opramser dem alligevel for en god ordens skyld. Selvfølgelig 81 Donkey Kong arkadespillet, som han er instruktør og skaber på, efter han ikke kan få Popeye-licensen. De har jo så lavet et og kædespil apropos på det tidspunkt, men de skal have deres egen, ikke? så han laver Donkey Kong som en form for analogi over Popeye på en eller anden måde. Ikke? Og bliver jo det der fænomen af er kædespil. Allerede det er få år efter, i 84, der bliver han faktisk general manager i det, der hed EAD, det var det gamle EPD. De havde jo gamle udviklingsinstitutioner tilbage i tiden, der så blev sammenlagt senere hen. Men allerede der bliver han faktisk manager på overordnet plan i EAD. Og så, altså igen, så kommer de jo bare derud af 1985 Super Mario Brothers på NES, hvor han igen opfinder det her spil. Altså, hvor sindssygt er det. 86 Legend of Zelda på NES. Også et spil, der er skabt ud af hans hjerne. 93, Star Fox på Super Nintendo'en. Det er også ham, der finder på det. Super Mario 64 fra 96. Det er også ham, der finder på det. Igen i 98. Ocarina of Time. Det er også Miyamoto. Pikmin 2001. Miyamoto. Og så sker der det i 2002 faktisk allerede, at han indtræder i bestyrelsen så der begynder han også ligesom at supervise helt overordnet, fordi der har de skulle fundet ud af, den her mand, han er lidt af et geni. Så ham må vi hellere få helt op til at rådgive de, de tunge drenge. Men det stopper jo ikke der. 2005, Nintendo Dogs på DS. Det er også ham. 2006, Wii Sports. Miyamoto. Så i 2015, der efter Iwata han dør, der bliver han, der ved ikke om kan huske det, men han bliver kortvarigt, faktisk præsident for Nintendo, indtil de har fundet en afløser. Så han har lige et halvt år, hvor han faktisk har det allerøverste ansvar. Mm. Øhm. ja. Og så 2023, det sidste nedslagspunkt, jeg har taget med. Super Mario Brothers filmen. Fordi jeg synes på en eller anden måde, det signalerer jo lidt mere, hvad er det for en type... Hvad er det for en rolle, han har hos Nintendo i dag? Det er de der sådan mere brede, sådan tværmedielle produktioner, han koncentrerer sig om i dag, hvor det er jo klart, her lige nedslagspunkterne, det skal jo siges, og det ved I jo også, han har jo lavet meget mere end det her, ikke? men jeg har ligesom taget sådan de, nogle af de store nedslagspunkter, at det er jo især i starten, ikke? altså de første der 20 år eller sådan noget, at han opfinder alle de der utrolige franchises, som stadigvæk lever i bedste velgående, og som nu er afhændet til, til andre kompetente mennesker. Men ja, Miyamoto, Niklas, en kommentar, hvad er der at sige? Er der overhovedet noget at sige? Det er, altså, ved jeg ikke, altså, han er jo døn, altså, der er jo ikke nogen, der ikke, altså, i spillet, der ikke kender Miyamoto, vel, altså, øhm, eller kender og kender, altså, kender navnet. <laughs> det stod mig, at han var 71, ikke? glæder mig altid, hvor gammel den mand er, fordi han ser sådan så ud. Altså, siger, ikke. Øhm, og så altså, jeg, tror, jeg har også bare den her fornemmelse af, at selv, selvom han sidder i bestyrelsen af de der ting, altså sådan, sådan mere generelt, så kan jeg bare forestille mig det med, at han lige sådan en eller anden random dag siger, nu går jeg lige ned og kigger til zelda teamet og siger, nå, hvordan går det her, og sådan kigger mor skulderen, og så sidder det nervøse spildesigner og tænker, åh oh, nej, hvad nu? Men det kan jo godt være, at han, han er lidt mere uh, stille og rolig her med at gøre, end man går og forestiller sig. Ved, ved. Ja, Anne, hvad siger du? motor? Hvilken en af dine din yndlings af hans mange utrolige kreationer? <laughs> det var et sejt at kunne skrive, om man har opfundet en så vil jeg sige. Uh. Men uh, altså, jeg kan jo ikke snyde nogen, og Queen of Time er jo spillet, så... <laughs> <laughs> ja, og så det er både, kan man sige, Zelda-serien, altså det originale spil, ikke? og så det måske mest revolutionerende ind til Breath of the Wild i hvert fald, som, som ligesom er the brainchild af Miyamoto. Det er vildt. altså så Super Mario 64, ikke, som jo også bare er ikonisk. Ja, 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 ja. Altså, ja. Men det er jo det, der også slår en, ikke? Altså hver gang også der har været en meget, meget vigtig transition for Nintendo, så kan man sige selvfølgelig både skabelsen af NES'en og de spil, der ligesom kommer til at katapultere den så højt op, ikke? og, og altså, skabe et helt ny type forretning, jo ikke med at producere de her spilkonsoller. Super Mario Brothers og Legend of Zelda, der er han på, ikke? Så med overgangen til 3D, og det tæller i og for sig også Star Fox på Super Nintendo fra et teknologisk synspunkt, at det er jo et utroligt vigtigt spil. Øhm, og så jo Super Mario, især jo Super Mario 64 og The Legend of Zelda og green of Time overgangen til 3D, og hvordan man tager 2D-gameplay og ligesom får oversat til, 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 3D, der er han jo hands-on. Altså man kan sige, at på det tidspunkt er han jo lidt mere producer allerede. Han står ja. ikke krediteret som instruktør længere, vel? så han er allerede på det tidspunkt på lidt overordnet plan. Men altså, han står jo også som co-creator, altså, altså, han er jo, så, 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 han er jo stadig meget involveret i det. Og så jo igen med Wii, med Nintendo og Wii Sports, ny måde at styre på, både på DS, men jo også på Wii. Ny type kontrol, ny type gameplay, alle de her ting, der laver han, altså de to største spil, tror jeg næsten, Wii Sport. Jeg kan ikke huske, den Dogs er jo, er vel tæt på at være et af de største spil, som jeg husker det på DS også, altså bedst sælgende, ikke? står han også bag. Det, det, er jo helt utroligt, altså det kommer man bare ikke udenom. Så øhm, ja, og så er det jo så lidt det der med, at jeg engang har fået sagt, at han er blevet lidt fesen på sin gamle dage. Ikke? Og ja, jeg ved, måske alligevel står jeg lidt ved det jo ikke, fordi altså, hvad, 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 render han? Med det CV, jeg lige har ramt sig op, hvad fanden laver han så film for, ikke? Altså, kom nu, han skal lave flere spil, inden, uh, ny, ny inden han ikke kan mere. Ja. Um, vi forstår ikke hans forsøg på at genopleve Star Fox, så det, <laughs> han har trukket sig tilbage de må porte det til, Wii. Ja, så til Switch. Det, så kan være, at der er nogen, der forstår det. Ja. <laughs> nå, vi hopper videre. Vi har mange mennesker, yes. vi skal nå igennem til. Ja, det. En person, der hedder Shinya Takahashi, som er Senior Managing Executive Officer and Corporate Director. Så er han også General Manager for EPD. Han er faktisk den aller øverste hos Nintendo EPD. Han er bestyrelsesmedlem. Han er 60 år. Han har en Bachelor of Arts fra Kyoto City University. Og så er hans CV hos Nintendo faktisk ikke det største, jeg har kigget på i dag i hvert fald. Men der er alligevel nogle vigtige nedslagspunkter. Han starter i 1989 med at lave et spil til Famicom-disk systemet, som jo kun udkommer i Japan, som hedder Yuyuki, hvor han er illustrator. Det er jo det, han ligesom kommer ud fra med sin bachelor, der han er illustrator. Så får han sin første instruktørrolle i 96 på en af mine personlige favoritter. Wave Race 64. Sådan. Producer, det bliver han i 2003, da han laver Mario Kart Double Dash på Gamecube. Han er også producer på Brain Age-spillene på DS. Også en ret stor serie fra 2005 og videre. Og så bliver han så manager i 2010 for igen. Det var før det hed Nintendo EPD, så hed det Nintendo SPD. Og EAD, der var ligesom to. Før 2015, der var Nintendo EAD og Nintendo SPD. Og der var han manager, han, han blev manager for den ene af de to, den der hedder SPD, i 2010. Og det var han frem til 2015, hvor det hele så blev sammenlagt, så opstod EPD. Og der har han været general manager lige siden. Så den øverst ansvarlige for det software output, alle Nintendos interne teams i Japan, de leverer. ved har, Niklas? Det bliver ikke meget vigtigere. Nej, og det er vel også derfor, altså han er jo også et kendt ansigt i de her Direct, som jeg husker det. Lige præcis. Øh, og det giver jo god mening, når han ligesom, øh, ja, altså, han, han har så meget at gøre med EPD, og øh, som ja, har, har, en finger med i det hele, ikke? Øh, så, ja, altså, imponerende, altså, producer af Double Dash, Hva? altså, det må jeg jo sige, det er jo imponerende. Det, der fik han lige det ekstra point i min bog, må jeg sige. <laughs> Men Anna, alligevel kan man ikke sige, det var ikke, altså nu havde vi lige Miyamoto før, det er jo ikke, ikke helt det samme CV, trods alt, vel? Og han er jo sådan egentlig, kan man næsten sige, next in line til Miyamoto på det her tidspunkt, ikke? Han er den øverste ansvarlige for EPD, og det er ligesom, kan man sige, I guess steppet lige under Miyamoto, ikke? Fordi han er på en eller anden måde kommet helt op i i, i de øverste skyld af at rode rundt. Ikke? Så man, kan ellers ikke komme meget højere op end Takahashi her, men alligevel jo ikke med helt så vildt et CV, eller hvordan læser du det? Ja, yeah, men altså, det, det, er jo også på sådan et plan, hvor at, at det er jo ikke nødvendigvis her, at folk, det er sådan, om du har lavet 10 gode spil, nu bliver du belønnet med at blive manager, forestiller jeg mig i hvert fald. Altså, jeg tænker mig, at det handler meget om, altså også hvad ens evner er, og man vil så god tegn på at kunne lede mennesker. Det er jo ikke en, en, en evne, der er givet, at man har den. Altså bare fordi man laver gode spil, så er man bestemt ikke nødvendigvis en god chef. Det tror jeg, vi har set mange eksempler på. Mm. Um, så, så det kan også godt være sådan noget, der ligesom, altså man, man har ligesom set, at han, at han har evnerne til at, at være den her ledende figur. Altså, kunne jeg sagtens forestille mig. Ja. I hvert fald Takahashi, som Niklas siger, han optræder ofte i directs, så øhm, hvis man slår et billede op af ham, så kunne jeg i hvert fald genkende ham med det samme. Virker så meget. Altså han, er altid, han er altid glad. I de ja, ting, han, ser meget, han ser meget glad ud, faktisk. Øh, meget hyggelig ud. Ja. Så det er godt at vide, at... Øh, alt Nintendo softwareudvikling er i hænderne på ham, <laughs> har jeg lyst til at sige. Er det ham, der laver knipset? Jamen det gør de jo, ja, det gør han også, men det okay. gør det de jo egentlig alle det. sammen, jo ikke? Jo, det er rigtigt. Men han gør det ikonisk. også, ikonisk. ja. Ikonisk. Ja, I må næsten lige sidde og slå øh, ansigterne op, hvis ikke I ikke kan se dem for jer, fordi at, det slog mig også, da jeg lavede den her liste, jeg kunne faktisk genkende langt de fleste af dem, fordi de på et eller andet tidspunkt har optrådt i nogle af de her directs, men igen det er lidt det der med de japanske navne, det kan være svært at huske. Nå, vi går videre til en der måske så faktisk ikke er super kendt. Og det er heller ikke så meget information man egentlig kan finde på ham. Satoru Shibata, som har titlen Managing Executive Officer and Corporate Director. Igen et bestyrelsesmedlem. Han sidder også i bestyrelsen hos The Pokemon Company faktisk. Og så til daglig, der arbejder han som General Manager for Licensing and Marketing. Så han er marketingperson. Han er 61 år gammel. Han, øh, jeg kunne ikke finde ud af, hvad hans baggrund var, desværre, så det må I undvære. Men han har været ansat hos Nintendo siden 1985. Så i 1999, og, altså så arbejder han jo så med forskellige, altså marketing og kommunikation og alle sådan nogle ting, inden han bliver manager, ikke? Så i 1999 til 2000, der har han en meget kort periode som præsident for Nintendo of Australia. Så der er han lige et smut i Australien. Året efter, der bliver han så president of Nintendo of Europe. Og det har ja. han faktisk i 18 år, fra 2000 til 2018. Og det var faktisk der, hvor jeg kunne godt huske, da jeg så slog ham efter, at han har faktisk optrådt i en del Nintendo Directs, de europæiske Directs, dem stod han for, der var han ansigtet, fordi han var ligesom præsidenten der, ikke i den europæiske afdeling. Men så fra nu er han egentlig så øh, ja, blevet det der, gået tilbage og blevet sådan general manager of licensing and marketing, og han er også bestyrelsesmedlem, som han har været siden 2018. Så igen her har vi jo at gøre med en ikke udvikler type overhovedet, en der har forstand på, på andre ting, Niklas. Kan du huske ham? Det kan jeg. Jeg slog ham lige op, ja. øh, og da jeg så ansigtet var, ja, det er da selvfølgelig er ham fra øh, Nintendo of Europe. Og øh, jeg, okay. kan faktisk, jeg kan faktisk ikke huske, om vi snakkede om det. Jeg har i hvert fald bemærket mig dengang, at han ligesom stoppede hos Nintendo of Europe og tog tilbage til Japan. Det var det var var så sjovt, at efter 18 år, eller hvad, hvad, hvad det var, så, så tager han tilbage til sit øh, hjem, der, ikke. Det mm. vildt nok er nok, at han har kunne, kunne holde øh, til at være i ja, en anden del af verden, så er det er mm. stærkt. Men jeg har ikke så meget at sige til at er det, ud, at jeg kan huske ham fra Directs. Øh, ja. Nogle ting. Nu ser jeg lige, Anne, du sender straks et billede på vores chat her af Shibata, der står og øh, ligesom Phoenix Wright og siger objection i en eller anden gammel <laughs> Nintendo Direct, det ser meget kønt ud, og stridhår over det hele. Kunne du huske ham, eller? Ah, det ringer en klokke, men det er jo ved at være mange år siden, ikke? Øhm, at de lavede de der sådan, europæiske variationer af Directs, når det ser der, ikke? Så ah, han er jo ikke en af de der helt prominente figurer mere, men øhm, Nej. ja, fedt. Jeg savner lidt de der, de der uh, sketches og hvad fanden det er, de lavede også, hvor de varetager og, <laughs> og reagerer og sådan noget, ikke? <laughs> det laver ja. de ikke så meget mere, synes jeg. Nej, det er som om, det lige har taget toppen af det der meget goofy kommunikation. Ja. Og det kan jo være, at Shibata har haft en, en finger med i spillet der, ikke? fordi at, øh, mm. ja, det har han noget ansvar for nu. Nå, vi hopper videre til næste person. Igen et bestyrelsesmedlem. En, der hedder Ko Shiota, som er Senior Executive Officer and Corporate Director. Til daglig der er han ligesom General Manager hos det, der hedder Nintendo Platform Technology and Development. Så det er hardware-afdelingen. Så det er en hardware vi har med at gøre her som sagt også bestyrelsesmedlem, han er 56 år, så en af de lidt yngre. Jeg kunne ikke finde ud af, hvad hans uddannelse var, men jeg kunne godt finde ud af, at han starter øh, sin karriere hos Nintendo i 1993, hvor han ligesom bliver bare står der, konsoludvikler. Mhm. Mm så starter han allerede med at arbejde med hardware. Ikke? Øhm, han bliver hvad hedder det, ansat i den afdeling, det er sådan en tredje afdeling, jeg beklager med alle de afdelinger, jeg håber det til at have styr på, der hedder IRD, som er hardwareafdelingen dengang, inden den bliver omdøbt til det her Platform Technology and Development. Og der er han så i 2006 med til at bygge Wien. Specifikt bliver han sat til at kigge noget på CPU'en, og det er meget teknisk, som udvikler så bliver han så forfremmet til manager for den her IRD hardware divisionen. Hvor han så producerer Wii U i 2012. Gamepad'en også. Så bliver han så manager for denne her nyformede platform technologies and development efter den store omstrukturering i Waters store omstrukturering i 2015, hvor også EAD og SPD bliver til EPD? Ja. Vi har efterhånden forstået det, håber jeg. Og så er han jo så simpelthen producer på Switch, da den udkommer i 2017, som, kan man sige, leder for hardwareafdelingen. Så det er altså også en af de tunge drenge, men jo en, som jeg vil næsten våge den påstand, jeg faktisk aldrig havde hørt om ham. Hvad Samme. siger du, Niklas? Aldrig hørt om uh, Kuro Shooter, men... Uh... Det er, ja, det er jo noget af en... Øh, noget ser vi faktisk, når man kigger på det, ikke? Altså, det virker nærmest som om, at... At, at han har været... Altså, rigtig meget hands-on med, med udviklingen af de her systemer, vi... Altså, de, de moderne øh, Nintendo-systemer, ikke? Jo. Så, ja. Ja, det er vel nok. Altså, det, det, er, det, er lidt, det er lidt som om sådan helt hardware-delen af Nintendo, den tænker man ikke så meget over, at den findes på en eller anden måde, fordi det er jo mere software, end det er sådan pusher frem ikke i deres direct det er ikke fordi at Korsier overtag han stiller sig frem og viser hvad Switchen kan vel det det er, ligesom, det er hele tiden med det der software first perspektiv på en eller anden måde ikke? Øhm, så ja der sidder altså bare nogle nogle mennesker og har leveret guld og så altså, de har faciliteret hele vores barndom ikke <laughs> <til> det Yes, jamen øh, vi springer videre, og nu er vi faktisk øh, ud over bestyrelsen. Så vidt jeg husker, det var ligesom de overordnede bestyrelsesmedlemmer, der sidder for bordenden der. Så nu går vi ned til EPD og managerniveauet. Må jeg ikke lige sige noget om bestyrelsen? Ja hold kæft hvor vil jeg gerne sidde til sådan en Nintendo bestyrelsesmøde mand, holy fucking shit, hvor vil det være det vildeste <laughs> udover at jeg ikke kunne forstå noget, bare sidde der de der mennesker som bare har opfundet Wii'en og opfundet Mario og altså, hvor er det fuldstændig vanvittigt at tænke, altså de mødes jo bare en gang imellem, og så sidder de og snakker af hey, hvornår skal vi release Switch 2 altså, det er så vildt at tænke på lige casually en eftermiddag, så lige Datosætter den nye maskine og det er jo det, der sker, altså. Og det skal jo så siges, der er faktisk flere bestyrelsesmedlemmer, som jeg ikke har taget med, fordi man har også folk udefra og sådan noget, der kommer fra mm. andre virksomheder. Der er jo faktisk en, jeg lige kan nævne hurtigt, det er, at der er jo ham, der hedder Chris Melandandri, tror jeg, han hedder, fra um, Illumination. Illumination Film, mm. som jo lavede Mario-filmen og skal til at lave mere med Nintendo, som vi ved. Han er jo simpelthen kommet ind i bestyrelsen hos Nintendo, det er mhm. også vildt. I hvert fald for en stund, jo ikke? Det er jo også det, altså folk kan jo træde ind og ud, ikke? Som årene går, men for en stund sidder han der som den eneste, hvad jeg lige kunne se, sådan en vesterlænding, eller hvad vi skal sige, mm. <laughs> og, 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 snakker med med alle de andre gavede Nintendo-folk. Det må så. være vildt at sidde der, ikke? Så. <laughs> så der er håb, ja. Anne. Der er, der er håb. Er jeg skal, skal, bare, bare jeg skal Anstrenger. lave et øh, animationsfirma. <laughs> jeg skal til at peppe det lidt der, kan jeg godt se. Ja. Men altså, det er jo fedt på en eller anden måde også at se, hvordan at det er så veldraget en bestyrelse. Ikke? De har nogen, der kommer fra software, nogen, der kommer fra hardware, nogen, der kommer fra marketing og licensering og sådan noget. Ikke? Altså, I guess, det giver mening, at det er sådan, ikke? Men det bliver på en eller anden måde så sådan lavpraktisk. <laughs> der er, lavpraktisk... er over det. <laughs> der er nogen, der har tænkt over det, og tænker, det bliver sådan et lavpraktisk nice. Det, det synes jeg, ja. det er vildt at tænke på. Ja. Man får i hvert fald lidt mere tiltro til den bestyrelse, når man hører, hvad for nogle mennesker, der sidder i den. Jo. Nå, som sagt, nu går vi lige et skridt ned i hierarkiet, eller hvad man skal sige. Nu er vi så uden for bestyrelsen, nu er vi så på Nintendo EPD-niveau, og EPD igen er jo Entertainment, Planning and Development, den nye sammenlagte afdeling, som Iwata han stod for i 2015 da han stadig var ved roret. Og der er ligesom nogle forskellige managers i den afdeling, der sådan ligesom cirkulerer rundt mellem de 11 forskellige teams, der er alle de her EPD 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og 11, som vi snakkede om tilbage i efteråret. Var der nogen, der kunne huske, hvilke nummer Zelda-teamet havde, Niklas? Nej, faktisk ikke. Ej, skandale, Anne. Det er, <laughs> Nej, jeg kan ikke det. det. er ikke fem i hvert fald. <laughs> og jeg kan faktisk ikke huske det. Så det er <laughs> og jeg sad, der det, kiggede på det, det må, tidligere. Jeg mener, det er nummer fire, der, er selv jeg, der må, jeg, må lære det. Ja, vi det må det lære det. Vigtigt. En eller anden vigtigt dag lærer sig. vi det. Og det er jo derfor, vi har de her segmenter, fordi Nintendo ja. er så stor og voldsom en virksomhed, at man kan altid lære noget nyt. Nå, men EPD, alle teamsene imellem, har ligesom nogle overordnede managers, som jo er nogle af de her tunge profiler. Og vi starter med dem, der lige er lige allerøverst i hierarkiet, dem de kalder for Deputy General Managers. Og vi starter med en person, der hedder Katsuya Iguchi. 58 år gammel. Uddannet ved øh, Japan Electronics College i Computer Graphics. Så den grafiker vil med at gøre her. Han starter hos Nintendo i 1986, øh, hvor han laver også noget. Øh, artwork, øh, til typiske øh, reklamer for Nintendo spil og sådan noget. Så igen, sådan, ikke sådan ikke helt hands med selve spiludviklingen, faktisk. Men det får han hurtigt, fordi i 1988, der bliver han level designer på Super Mario Bros. 3. Og meget cool. Og så går det faktisk rimelig hurtigt, fordi allerede i 93 der bliver han så instruktør på et af Miyamoto's højprofilerede projekter, Star Fox. På Super Nintendo.? Aha. Så tager han også lige en tørn som instruktør på Wave Race. Ja. Men så, Anne. Ja. Det som Katsuya Iguchi måske for os, der elsker Nintendo-spil, mest er kendt for. Han er jo simpelthen opfinderen af Animal Crossing. Vildt. Jeg tænker, at alene det faktum gør, at han er selvskrevet på dit dream team, <laughs> når vi kommer dertil sidst i <laughs> segmentet her. Men det, næh, nu må vi se. Hvad får det ja. til at tro det? Ja, ja. ja, du lige to sekunder, så skal du få en kommentar. Jeg gør lige færdig her. Men i 2003, måske på baggrund af Animal Crossing, var med, der bliver han så forfremmet til manager. Og det er så dengang, det hedder Nintendo EAD. Da det så bliver sammenlagt, som sagt, i 2015, der bliver han så forfremmet til Deputy General Manager for EPD, og det har han været lige siden, så længe EPD har eksisteret i og for sig. Anne, og nu får du lov at kommentere. Skaberen af Animal Crossing, bliver det mere episk? På en eller anden måde bliver det ikke mere episk. Altså, <laughs> den, den spilserie har bare betydet så meget mere. Det er sådan lidt, igen, Peach-effekten, hvor man sådan har... Man har måske lidt undervurderet, hvad for en indflydelse Animal Crossing har haft. Og, altså, vi, vi, har jo generelt mange gange snakket om nogle af de der mindre sådan, gamerspil, der kom især til DS, ikke? Men, men, som startede med Animal Crossing. Ikke? Altså, den type mennesker, det spil ligesom har draget ind i, i spillenes verden, det, det altså det er fuldstændig uvurderligt det her spil altså det er helt vildt og selvfølgelig Wild World ikke var lige virkelig med til at cementere Animal Crossing som en af Nintendos vigtigste franchises overhovedet ikke? altså også overvej det ikke på, på en iteration af spillet går det fra at være det her underlige spil der engang udkommer i, i resten af verden for flere år senere ikke til at være en af de aller aller vigtigste DS spil overhovedet ikke? altså det siger bare noget om den altså, magi i det spil, det, det, er, altså... Det er lige før, jeg er mere imponeret over ham end mere motor. <laughs> Men det er nok mere personlig uh -huh. prævaren, uh -huh. Man kan jo sige, at I må, I må, forsvar, han definerer vel også altså, helt nye ja, målgrupper ja, ja. af spillere dengang. Ja, ja, ja han laver sine spil. Ikke? Så, men jeg forstår, pointen, jeg forstår pointen. Det er noget med at sige, at spil kan være mere end de der sådan konfliktprægede spil, hvor man er helten, og man skal slås mod det onde, og man skal ja. vinde, og man skal slå nogle fjender ihjel og alt sådan noget. Ikke? Der er Animal Crossing på en eller anden måde en revolution. Niklas, hvad siger du? En kommentar? Nej, jeg synes, Anne har sagt, øh, altså, har sagt det, der skulle siges. Jeg, igen, altså, det er fedt at se, at han har startet på en level design, eller startet, at han sådan Rigtig tidligt bliver level designer på Super Mario Bros. 3, som vi har nogle virkelig fede levels, blandt andet. Det er kun, sikkert ikke kun ham, der har lavet baner. Men... Nej, nej. Altså et fedt sted at starte, og så altså, den, den udvikling, han så har op til at blive Animal Crossing skaber. Ikke? Altså, han, er, han er klar en vigtig brik her i den her, øh, som deputy general manager, det vil jeg sige. Og det, det er sjovt. Lad os, lad os... Ja, undskyld, fortsæt bare, ikke. Nej, jeg vil bare sige, lad os komme videre, men Okay. Du har Jamen, også en kommentar. Jeg havde lige en kommentar, fordi jeg lagde mærke til, at der er et spil, jeg har nævnt nu to gange i dag allerede, for som ligesom Nintendos øverste ledelse har arbejdet på, og ligesom brugt som stepping stones til at komme videre i karrieren, og det er Wave Race 64 ah, ja. for Shinji Takahashi, som vi selvfølgelig alle, alle sammen husker på det her tidspunkt, var jo også instruktør på Wave Race, så det er sådan en del chat, han har haft Takahashi... Med øh, Iguchi her på at definere og producere det spil. Instruere mm. det spil jo helt konkret. Og ja, men altså, det er jo derfor, det spil er så altså vidunderligt, ikke? Og det er jo åbenlyst for en vær. Nå, vi hiler videre til en. også en af de lidt yngre måske, Hisashi Nogami, 53 år gammel. Han er også Deputy General Manager på for EPD. Han har en baggrund for Osaka University of Arts. Han starter i Nintendo 1995 på en, en af dine favoritter, ved jeg, Super Mario World 2 Yoshi's Island, hvor han jo er illustrator, grafiker. <laughs> Og det har jo bare skøn grafik, det spil. <laughs> ja, ja, det er sådan et spil, hvor de, de har ikke kunnet top grafikken. Så jeg, altså, det, det, er bare, det er stadig det, det spil pik. med den bedste grafik. <laughs> pik. Ja, men altså... Og så går det stærkt igen. Allerede året efter Super Mario 64, der er han også grafiker, illustrator. Også på fanfavoritten, pusherens favorit i hvert fald, Mario Kart 64. Der er det ham, der laver figurerne, sprites'ne til figurerne, de ikoniske 2D sprites til Mario Kart 64, som uh, giver følelsen af, at det hele er i 3D og så videre. Jeg og så er Animal Crossing på banen igen, fordi han er faktisk instruktør på Animal Crossing. Under Katsuya Iguchi, som vi lige har snakket om, der sidder Hitachi Nogami og instruerer hands-on, hvordan det her Animal Crossing-spil skal være. Bum. Og så igen en vigtig ting i 2006, der er han instruktør på Mi-channelen. En svært ord at sige. Channelen. Han er instruktør på Mi-kanalen. Mi på Wien altså der hvor man går ind og laver sin mi, den husker vi jo alle sammen, Mii Ja, det kan jeg få jeres kommentar på om lidt, men de har jo været en meget vigtig brik i Nintendos historik, må man sige. Det er og der den sidder samme han. creator i dag. Ja, og så i 2016, der er det ham, der producerer, opfinder, medopfinder i hvert fald, af Splatoon. Nintendos måske seneste rigtig store nye IP. Det er Nogami. Og derfor i 2019, så ikke helt fra start af, men i 2019, der bliver han så forfremmet til Deputy General Manager i Nintendo EPD. Niklas. Manden bag Splatoon. Det er vel fortjent, at han kommer op og sidder der. Helt sikkert, helt sikkert. Altså, også bare øh, instruktør på Animal Crossing og Meteor, altså der har været med til at ligesom, Ja, jeg ved ikke, push i den her lidt mere quirky, øh, måske casual på en måde, øh, men også cool faktor, ikke? Altså, platoon er jo coolness, øh, ja, inkarneret, ikke? Altså, så det, øh, ja, altså, Nogami, jeg havde slet ikke hørt om Nogami, tror jeg, og er meget, meget imponeret over det CV, faktisk. Ja. Kan I huske, <laughs> måske kan det hjælpe, Niklas, kan I huske, der har været nogle af de der i 3 Treehouse, Nintendo Treehouse streams, hvor de har oh. fremvist Splatoon, hvor der, hvor der render sådan en, man har lyst til at se en galning rundt i sådan et laboratoriekostume, <laughs> øh, laboratoriekostyme, du ved, sådan en gal oh, yeah. professorkostyme. Det er Nogami. Okay, jamen, så ved <laughs> jeg lige præcis, hvem det er. Så ved <laughs> så du lige præcis, hvem det var fedt. Det er altså også nogle wacky øh, præsentationer, der er blevet med det. Ja. <laughs> det er fedt. Anne, en kommentar på Nogami? Altså, det er jo bare ikonisk. Altså. Det var et, ikonisk CV at have på en eller anden måde. Ikke? Sådan, toppen af karrieren er selvfølgelig channel, ikke? Altså, det var det vildt. Det, ja, love it. Ja. Vi går videre til endnu en deputy general manager. Der er et par stykker af dem i APD. Ham tror jeg, I kender. Fordi han er ofte med i Nintendo Directs. Yoshiaki Koizumi. 55 år gammel, også fra Osaka University of Art, samme som Nogami. Han går helt tilbage til 1991 hos Nintendo, hvor han også er illustrator. Ikke på spil til at starte med, han laver illustrationer til æsker, manualer og den slags ting omkring spillene. Men så introducerer Miyamoto apropos ham for. Selve spillene. Se, nu skal du altså til at spille nogle spil, så du også kan være med til at lave dem. Og så bliver hans debutspil faktisk et, jeg holder meget kært, fra 1993. The Legend of Zelda Link's Awakening til Game Boy, hvor han er forfatter okay. og game designer. Der kunne jeg høre, Niklas, der, der ja. rettede du lige på hatten. Okay, ja, det. den får vi en kommentar på om lidt. I 1996, der er han så nedinstruktør så lige under Miyamoto, men stadigvæk instruktør på Super Mario 64. Bum! <laughs> det går altså stærkt der. 1998, der er han game designer på Ocarina of Time. 2001, instruktør på Super Mario Sunshine. Og det der er, og det inden vi går resten af CV'et igennem her, Koizumi, han bliver ligesom Mr. Mario. Altså udover Miyamoto selvfølgelig er Marios far, så kan man sige, at der er ingen hos Nintendo, der er lige så meget inkarnationen af Mario på en eller anden måde, som Koizumi. Fordi, som sagt, 2001 Super Mario Sunshine, han sidder ligesom i Mario-teamet på det her tidspunkt. De laver jo så i 2004 Donkey Kong Jungle Beat, hvis man kan huske det, hvor han også er instruktør. Super Mario Galaxy, vidunderligt spil. Der er manden også instruktør. Så i 2008 bliver han forfremmet til manager for EAD, der sidder han helt frem til, at den bliver sammenlagt og bliver til EPD. 2013 laver han Super Mario 3D World som producer på Wii U. 2015, som sagt, bliver han Deputy General Manager, en titel han stadig har. 2017, der er han General Producer på Nintendo Switch hvad end det helt vil sige, det fandt jeg ikke rigtig ud af, men altså ligesom på en eller anden måde, har et overordnet ansvar, for man kan antage softwaren, der bliver produceret til Switching. Og så selvfølgelig Odyssey, 2017, igen Mario-linket, producer. Niklas, du lød imponeret. Um. Det startede selvfølgelig med noget Zelda, det går han så lidt væk fra, og bliver Mr. Mario, som sagt, men alligevel. Mm. Hvad siger du? Altså, jeg ved altså, han har været forfatter på, på, på et, af de, altså et af de med den mest sådan melankolske, dybteborende historie nærmest, kan man sige. Okay, der er måske lidt, lidt med fløde på, ikke? men altså, jeg synes, den, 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 fortælling har virkelig sat sig i mig øh, igennem årene. Og man kan så sige, der er jo også nogle Mario-referencer, så det kan være, at Koizumi også har på en eller anden måde fået sådan smag for Mario i den der øh, produktion. Um, men altså også bare, Game designer for *Karina of Time*, øh, og så har han, han blevet, som du siger, Mr. Mario. Han har, jeg kan, ja, når jeg tænker på Koizumi, så tænker jeg på ham med den der Cappy hat på, altså i, i diverse. Jeg ved ikke, om det kun var i *Direct*, men der var også den der store øh, Switch-præsentation, hvor han øh, havde Cappy på det, Altså, ja, han er altså virkelig en. Øh, han er, han er, jeg har begyndt at få øjnene op for her i de senere år, øh, efter han ligesom også har så fået en mere fremtrædende rolle øh, i *Direct*, og så videre, men, han er godt nok øh, en af de helt store, helt, helt tunge øh, for mig, vil jeg sige. Hvad siger du, Anne? Mr. Mario? <laughs> Mr. Mario, men jeg sad lige og læste altså, hans baggrundshistorie, mens du talte her, ikke? Og det var, fordi jeg sad og tænkte sådan, okay, manden han er illustrator til at starte med, hvordan fanden, altså, det, det ville jo ikke kunne ske i dag, at du starter, du har gået på universitetet og studeret noget kunst, whatever, og så bliver du høret til at sidde og skrive manualer og design æsker, Og så <laughs> din ven med imod han siger lige sådan, hey, skal du ikke lige skrive historien til A Link to the Past, eller Link's Awakening, eller hvad fanden det var? Link's altså, hvordan fanden, hvordan bliver man lige det? Er kvalificeret til det, ikke? Så jeg tænker, jeg må lige finde ud af, hvad fanden det, der er foregået her, ikke? Og så viser det sig jo så, at han har fået at vide, okay, vi er i gang med at lave det her spil, Link to the Past, kan du ikke lige skrive manualen til det? Og så har han bare sat sig i gang med det, og, og, og i manualer i gamle dage, der stod der jo også noget, den baggrundshistorien og, og narrativ og sådan noget, så åbenbart har han bare siddet og har fundet på sådan, om så er der de her tre godtes i selve universet og altså, det, det, er sådan nogle ting, han bare sidder og fundet på, mens han har skrevet en manual, som man så også har illustreret, ikke? Så, så de har nok tænkt sådan, wow, det var fandme en banger manual, den der, han fik lavet til A Link to the Past, så har du ikke lyst til at lave den igen til Link's Awakening. Og så finder han så på hele baggrundshistorien til Link's Awakening. Um og Også fordi åbenbart, så bliver han bedt om at lave manualen samtidig med, at de lige er gået i gang med at lave Link's Awakening, så derfor er han sådan, okay, nu har du alligevel skrevet hele baggrundshistorien i manualen, skal du så ikke bare være med til at lave spillet også? Altså basalt sagde det. Um, så det, fandme, det var fandme en anden tid, ikke, hvor du ikke skulle komme med fem år til universitetsuddannelse inden for dit specialiserede område. Altså her, dengang var det sgu lidt mere det vilde vesten, ikke? Sådan, skal du ikke lige skrive nogle øh, dialoglinjer i vores spil? <laughs> um, altså fordi han blev alt muligt, ikke? så begynder han at designe levels og, og hvad hedder det, interaktioner med byborgerne i Link's Awakening. Han også... Øh, hvad hedder det? Designet bossernes æ, Adfærd i Link's Awakening Altså det er sådan noget helt tredje <laughs> wow. Og så står der så ud over det At han i Super Mario 64 har æ, æ, Animeret 3D modeller Det kan han så også åbenbart æ, Og så har han æ, arbejdet på Mario's Svømmebevægelse, altså den med man styrer ham under vand Altså det var sådan <laughs> ja, Det bliver vildere vildere, han er <laughs> det, jo vildere og vildere Nu det er så går jeg omkring Ja, <laughs> ja. Han, han, kan meget. Jeg, han kan meget. Det, og derfor, det er ja, derfor er han så også endt for nu, i hvert fald som Deputy General Manager. En af de tunge drenge. Vi går videre til den sidste Deputy General Manager, inden vi går videre til Senior Officers i EPD. Og bare lige for kort at forklare forskellen på det. Jamen så er det egentlig bare, at Deputy General Manager er et skridt over. Så de har sådan lidt endnu flere beføjelser end senior officers har, men de har ligesom alle sammen et overordnet ansvar for alle teamsne i EPD og det er output af software, de producerer. Så med nogen så altså over andre. Og den sidste, der er Deputy General Manager, det er en lidt sjov profil. Det er en, der hedder Takayuki Shimamura. Mhm. Han er hyret udefra. Er for noget? Ikke? Hvis I lagde mærke til det, alle andre faktisk er gået fra universitetet, eller den skole, de blev uddannet på, over i Nintendo. Men ham her, Shimamura, han kommer altså fra Capcom, hvor han arbejdede fra 2002 til 2005. Og et af de projekter, som han var, kan man sige, i spidsen af, og som formentlig, det er mig, der teoretiserer lidt her, har været indgangsbilletten til Nintendo, faktisk det var det eksklusive Gamecube remake af Resident Evil. Mhm, mm spændende. Så han kommer ombord hos Nintendo i 2005, starter direkte Nintendogs systeminstruktør, så et eller andet sted under Miyamoto sidder han og har ansvaret for noget systeminteraktion, spilsysteminteraktioner. I 2006, der er han så rent faktisk Instruktør på Wii Sports. Ikke overordnet instruktør, men specifikt på golf og bowling-minispillene. Og det er jo. Og så kigger jeg over på Anne. Det er jo måske de. Ah, tennis er også ikonisk, men ellers er det vel næsten de bedste spil i Wii Sports? Det kan du altså ikke få mig med på. Nå, der er, hvordan, er intet, der okay. slår tennis i Wii Sports. Alright, okay, okay. Jeg forsøgte det, forsøg det. Vi går videre så. 2009. Der er han så instruktøren på hele Wii Sports Resort. Wow. Nice. Ja. Og så er han 2012 Nintendo Land-instruktør. Det er fandme noget andet. Altså, det, det, det er godt nok noget her under bæltet, ikke? Ja, ja, ja. Og så er han ikke engang altså, opflasket, opskolet internt hos Nintendo. Men det bliver endnu vildere, og så bliver han jo så for forfremmet til producer på i første omgang Miitopia på 3DS. Og så, men altså, jeg bliver også blød om hjertet nu, fordi Ring Fit Adventure er manden co-producer på. Fra 2019 på Switch selvfølgelig. Helt utroligt spil. Hvor mange millioner er vi oppe på efterhånden? 16-18 stykker. Noget af den stil. Og Anne, 2022 hitet Switch Sports. Der er manden også producer. Og det, altså det, der får skubbet til, at han bliver forfremmet til Deputy General Manager, som han har været ikke så lang tid, som de andre, vi har snakket om, fra siden 2023 og frem til nu. Men, han kan jo ikke vinde hver gang. Eller måske kan man, fordi sidste år var han faktisk aktuel, som producer også. Jeg har skrevet for her, kan jeg se. Der var han producer på Everybody Want to Switch. Så, ja... Uh, jeg har overvejet at udlade det, bare sådan for ligesom ikke at sværte mandens <laughs> renommé for meget, men ja. En kommentar, Niklas, inden vi går over til Anne, fordi jeg ved mange af hendes favoritter er på den her liste. Altså det er jo vildt, når det... altså, læser... man læser en liste, ikke? Han, han har været med til at definere nogle af de fedeste casual spil, eller minigame collections, også i Nintendolandet, altså. Og så Ring Fit Adventure, jeg kunne bare, altså, da læste, så tænkte jeg, okay, Mark må være absolut vild med Shimamura her, og der er også, han arbejder på Resident Evil, ikke? Ja, ja. Altså, det, er, det er noget okay. af genre There you go. det må være vildt at komme på at arbejde med sådan survival horror, til at lave sådan de mest cute og whimsical spil. <laughs> <Yeah>. <laughs> og sådan uh, handler om samarbejde, og co-op fun. <laughs> ja. Fedt. Legende. Endnu en ja. af dem altså. Vildt. Og som sagt, den første, det synes jeg også var lidt vildt at tænke over. Og den første, og muligvis også den eneste, som jeg husker resten af listen, inden vi har gennemløbet den, der kommer udefra. Men ja, hvilken profil? Fra en vild profil til en anden profil, som jeg nok må sige, jeg var ved at tabe kæben, da jeg virkelig gravede ned i ham her. Jeg kendte godt hans navn, jeg vidste han var en af de store, men... Det CV, jeg kommer til at ramse op om lidt, og igen husk på, det er jo altså overhovedet ikke det hele. Det er bare de store nedslagspunkter. Takashi Tezuka. Den første af de her senior officers hos EPD, som altså er lige et niveau under Deputy General Manager, men stadigvæk med det her ledelsesansvar i EPD. Han er faktisk også med i bestyrelsen, så der var en mere, kan jeg se, jeg har noteret her, som repræsentant for udviklingsafdelingen, ligesom Miyamoto. Og jeg vil nok også sige, hvis der er en, der kan måle sig med Miyamoto, så er det Tezuka. 63 år gammel. Også fra Osaka University of Arts. Der begynder at være en trend her. Det er den tredje i, i rap, har jeg lyst til at sige. Men altså, Tezuka starter i 1984 hos Nintendo på Devil World, NES-spillet Devil World, som faktisk man kan spille på NSO, som jeg husker det. Som ellers var en Japan-exclusive back in the day. Der er han game designer. Så i 1985, på det originale Super Mario Bros. sammen med Miyamoto, der er han faktisk assisterende instruktør. Så han er, altså, han er så tæt på i hierarkiet, som man kan komme på Miyamoto. I 1986, The Legend of Zelda, er han instruktør sammen med Miyamoto. I 1990, Super Mario World, instruktør. 91 er Link to the Past instruktør. 93, Link's Awakening, instruktør. 96, Super Mario 64, instruktør. Huh. Så bliver han producer, og det er han til den dag i dag på rigtig mange spil. Og vi starter med det første, Yoshi's Story, 96, Luigi's Mansion, 2001, New Super Mario Bros., hele serien i og for sig, men DS spillet det første, Super Mario Maker, Breath of the Wild, der bliver han supervisor. Super Mario Bros. Wonder, sidste år, producer. Pikmin 4, også sidste år, producer. Manden har været aktiv i sidste måned med Princess Peach Showtime, hvor han er supervisor. Altså, den her mand, han producerer jo spil, som ingen andre i Nintendo. Altså, der kan man virkelig tale om en, der er hands-on. Altså, der måske ikke helt på samme måde dyrker det der management-hierarki, som nogle af de andre profiler, jeg er med på, han er højt oppe. Men, wow. Som sagt, alligevel, General Deputy, hvad hedder det, eller Senior Officer for EPD fra 2015 og frem til nu. Jeg tabte pusen, Niklas, undervejs her. En det, kommentar. det kan jeg godt forstå. Altså, som du siger, altså for meget hands han har haft, altså det er jo også det der med, altså han gider ikke at lave, altså, altså han, han, skal ikke lave Pikmin mobilspil, eller forlystelsespakker, nej, det er bare, det der, det der åbenbart, som han kan lide, det er at være ja, inde, ind, ind i marken, og lave en masse spil, så kan godt være, at han, bare han, han går som en bare producer, men det er jo også noget, der kræver noget, altså, jeg, jeg, er dybt imponeret over Tesco, og jeg kan godt huske, at han, kommer jo. han begyndte at komme rigtig meget op sidste år, især da vi snakker om Wanda og sådan noget. Ikke? Og altså, da jeg tænkte på den her liste, så tænkte jeg, ja, nu skal vi, nu skal vi se, hvad her, hvor kommer Tesco til at ligge her, ikke? fordi det, han må være del af den her liste. Og det var han også imponerende. Altså, han har også haft øh, fik han, altså, finger med i mange af mine yndlingsspil, øh, både i Mario og Zelda. Ikke? Altså, vildt, vildt at tænke på. Ja. Uh, er I et, af mine spil, som jeg virkelig kunne lide sidste år, Pigment 4, ikke? Også meget okay. involveret. Wow. Og som sagt, altså bare lige igen for at understrege, det her, jeg havde med her og har ramt sig op, det er bare nedslagspunkter. Altså hvis ja. du slår hans komplette CV op, altså så tror jeg, at du kunne finde tre gange så mange spil, ikke? Altså som manden har været producer på. Det er helt vanvittigt, Anne. Kan man ikke snakke om næsten, at her, der har vi at gøre med en legende, der er lige så stor som Miyamoto? Jo, altså på mange måder, ikke? Altså han har stået lidt i skyggen, ikke? Men altså han er jo også så sent som i forrige uge, der snakker vi jo om, at han havde en talk på GDC Game Developers Conference, ikke? som også var altså, mega, mega, mega populær. Han har været i Nintendo i 40 år i år, ikke? Altså han startede i 1984. Ja. Så altså bare den anxietet i de noget firma, altså, er jo vanvittigt. Det er bare vanvittigt det må man sige. Der, der kommer ikke til... Altså, det er også vildt, ikke? Altså, man, man skal også tænke på, at der kommer ikke til at være den her type mennesker i fremtiden på samme måde, ikke? Altså, folk, der har arbejdet på så mange forskellige titler, og så mange skældsættende titler, ikke? Det er på en eller anden måde unikt for den tid, ikke? Både at man lavede spil så meget hurtigere dengang, ikke? Altså, og selvom selvfølgelig han jo ikke sidder og programmeret eller tegnet eller noget, Han, har jo, han har nok siddet til nogle møder og ligesom eh, taget nogle beslutninger og så videre, ikke? Og selvfølgelig er spillet sine spil meget, antager jeg, men øh, og måske i de senere år, ikke? Som de der supervisor-roller har det jo nok været lidt mere sådan, at han kommer lige forbi en gang imellem og siger, øh, at ah, det her skal være bedre eller whatever, ikke? Sådan, um, alligevel. Altså, det, det, er sådan en person, der altså om 40 år, kan vi så se en, der er startet i Nintendo i 2024, have den samme type CV. Det, det, det må vi se. Men det er i hvert fald vildt. Ja. Vi går videre fra Tezuka. Til en anden legende. Hos Nintendo. Endnu en senior officer. Hos EPD. Yoshio Sakamoto. Så er der måske nogen derude. For hvem det ringer en klokke. Og det vender vi tilbage til. 64 år gammel. Også igen fra Osaka. University of Arts. Altså, hvad sker der? De bare vandret. Det er en hel generation af mennesker fra det universitet direkte over i Nintendo. Starter i 82. Det er altså en af de tidlige ham her. På Donkey Kong. Hvad hedder det? Arkadespillet. Med at lave grafik. Balloon Fight. Til NES. Grafik. Så bliver han game designer på Wrecking Crew, også på NES, det er også i 84, og så Niklas starter det mm. jo med det, som han jo er kendt for i Nintendo-kredse, Metroid. I 86 bliver han game designer på Metroid. Det er ikke ham, der opfinder som sådan franchisen, men han får en meget, meget central rolle for den serie allerede fra det første spil, som sagt game designer. Også i 86, der er han game designer på Kid Icarus. Så i 88 får han lidt mere overordnet ansvar. Der bliver han, hvad hedder det, forfatter og game designer kombineret på Famicom Detective Club. Ja. Så der begynder han at skrive historier, og det er jo nogle rigtig gode historier, han skriver til de to spil, hvis I kan huske. Det er en del år siden efterhånden, min anmeldelse af remaksen og fremragende remakes, jeg kan kun på det kraftigste anbefale, man går ud og får købt og spillet dem. Virkelig nogle hidden gems. 1989, der har en instruktør på et faktisk et rigtig godt Gameboy-spil, som vi ikke snakker nok om, der hedder Balloon Kid, efterfølgeren til Balloon Fight, men som har sådan en story mode, sådan adventure mode og sådan noget. Ja. Og så igen, Niklas, kigger jeg over på dig. 94, Super Metroid. Instruktør. Ja. Metroidvania bliver jo nærmest opfundet her. Ej, jeg ved godt, det er oprindeligt Metroid, men altså, bliver cementeret, rodfæstet her, jo ikke med Super Nintendo-spillet. Så kigger jeg over på dig, Anne, for i 2004, der er han producer på WarioWare. Det helt første til Game Boy Advance. Så også i 2006 på Smooth Moves, Wii-spillet, producer. Rhythm Heaven, rytme-WarioWare-spillet, fristes man til at sige, fra 2008 på Wii-producer. Så er der lige noget omkring 2010, hvor han laver Metroid Other M og skriver en masse vrøvl i den historie og er instruktør og spillet er sådan lidt meget fedt, men ja, historien den snakker vi ikke om. <laughs> men altså, så laver han jo Combat Niklas i 2021, Metroid Dread, det seneste spil han har produceret, Switch-spillet, Metroid, ja, Mr. Metroid, hvis, hvis, hvad hedder han, Koizumi var Mr. Mario, så er Sakamoto Mr. Metroid. Niklas, en kommentar. Det, han, han, altså, han har været med til, ikke, måske han er ikke skaberen af Metroidvania, men han har været med til at cementere Metroidvania som genre. Ikke? Altså, det, er, det er jo også bare, det er en af de mest udbredte 2D-genre nu en Han er, altså, er Super Metroid, godt nok ikke mit yndlingsspil i serien, men der er jo altså, der er ikke noget, altså, der er ikke nogen, der kan sige, at hvis Super Metroid ikke er vigtigt. for at, altså, ja, for den genre, og, for os og bare for Super Nintendo, altså, når man tænker på Super Nintendo, det der seje spil med hende der i robot 17, Super Metroid, det er jo fantastisk, og så Dread, er jo virkelig bare, der har jo taget, der har jo taget sådan, hvad kan man sige, der, som siger, der har lavet comeback, det kan godt være, at historien var skrald i Metroid Other M, men i, i Metroid Dread, der er Samus Virkelig badass, og historien er virkelig spændende, selvom der ikke er så meget af den. Så jeg ved ikke, om han har været med til at skrive det, men han har i hvert fald været med til at, at, at ligesom sige god for det. Ikke? Mm. Så, ja. Metroid Dread, der kom han Hvad han skulle komme back, det vil jeg sige. Ja. Men øhm, han er jo så faktisk ikke på Prime-spillene. Så det er jo lidt sjovt, Anne, og det er jo ellers det, at du har fået din store Metroid-vækkelse. Prime. Kan du alligevel godt finde en del respekt for Yoshui Sakamoto her? Altså, manden har været fucking producer på Rhythm Heaven. <laughs> altså, hvad mere skal der til? <laughs> <laughs> Og så glemte jeg øvrigt at nævne, at han har så været den her, haft den her senior officer-rolle i EPD siden den sammenlægning der i 2015. Så, øhm, så nu er det også på plads. Vi går videre så, hvis ikke der er flere kommentarer til Sakamoto. Vi er ved at være igennem listen nu, men der er lige et par senior officers mere. Tre stykker, vi skal have ud af vagten. Den næste, Kensuke Tanabe. Tanabe. Jeg ikke. ja I må undskylde mig med de japanske navne. 61 år gammel. Og igen, hvor han er han uddannet fra? Har et bud. Osaka University <laughs> of Arts. Det var da utroligt. 1987 kommer han til Nintendo er direkte som instruktør faktisk på Doki Doki Panic NES-spillet, og jo meget oplagt året efter i 88 Super Mario Bros. 2, som jo er det samme spil. Den historie kender vi alle sammen. Der er han også instruktør. Så er han forfatter i 91 på A Link to the Past. Han er også forfatter på hvad hedder det, Link's, uh, Link's Awakening. Så er han uh, supervisor på Kirby's Fun Pack i 1996. 2008 er han supervisor på Hamtaro. Ham Ham Unite. Det er sådan et spil, du en gang imellem snakker om, Anne. Ja. Er, 2002 der er han supervisor på Eternal Darkness. Damn. Også i 2002 er han co-producer sammen med Miyamoto på Metroid Prime over hos Retro Studios. Han bliver manager derefter for gamle Nintendo SPD frem til sammenlægningen i 2003. I 2004 supervisor på Paper Mario Thousand Year Door. 2010 producer på Donkey Kong Country Returns. Er det jo også på Tropical Freeze et år senere 2019 Luigi's Mansion 3 producer og så spillet som måske en dag udkommer Metroid Prime 4 er han også producer og så igen en masse spil det her det var bare nedslagspunkter som sagt der er mange mange flere spil det der jo slår mig Niklas ved ham her Tanabe det er det er meget altså, kan man sige, input til spil, der bliver produceret uden for Nintendos egne interne japanske teams, ikke? Jo. Så der er noget Eternal Darkness, der er noget Metroid Prime, over hos Retro Studios, øhm, Luigi's Mansion hos Next Level Games, og så videre. Man kan jo forestille sig, at Tanabe ligesom er ham, der sørger for, at at de holder den der Nintendo-identitet i de der spil, der bliver lavet uden for, for firmaet, ikke? Og det må man jo sige, det spil, der bliver nævnt, det, det, må man sige, altså, det lever jo op til, øh, til standarden. Øh. Men det er det, det, der slår mig, det, det, kunne godt være, at han ligesom var den, der, der til sidst sagde, okay, det her, det er, det er godt nok. Det, det, kan I godt fortsætte med. <laughs> øhm, selvfølgelig sammen med mere motor og alle de andre, ikke? Men, mm. Men Anne, det er vel også en spændende profil at have i og for sig, ikke? Altså en, der kan tage sig af de der samarbejdsprojekter med alle de andre. Ja, ja det er sjovt, det der. Det må være vildt nok at sidde som sådan en amerikansk programmør eller spilinstruktør, eller hvad man er over i Retro Studios, ikke? og så kommer der sådan en anden en gang imellem fra Japan, der skal lige sørge for, at det hele er godt nok. Det, det må være nogle vilde møder. Ja. Okay, vi går videre til næst sidste person på listen. Endnu en senior officer hos EPD. Og ham tror jeg, de fleste af os kender. Ig Aonuma. 61 år gammel. Ikke fra Osaka University of oh. Arts, for en gang skyld. Men fra Tokyo National University of Fine Arts and Music. Ser man det? Det, er rimeligt. det skal de slå op. Jeg mener, ja, det er rimelig prestigefyldt. Ja, det tror jeg gerne. Det starter hos Nintendo i 1988 som grafiker. Det første spil, han arbejder på, det er NES Open Tournament Golf fra 1991. Igen som grafiker. Men han bliver hurtig instruktør i 96 på et Super Nintendo-spil, som kun er udkommet i Japan, der hedder Marvelous, og så et eller andet på japansk bagefter, jeg ikke at tage med, fordi <laughs> jeg kom nok til at butche <laughs> det. Men ja, et spil, der kun er udkommet i Japan. Og så starter det jo, Niklas. Så står der ja. jo bare The Legend of Zelda hele vejen ned. Fra 1998 af, hvor han er instruktør på Ocarina of Time. Men også ret hands-on. Han laver også reelt game design. Han designer for eksempel Dungeons til Ocarina of Time, og det er jo bare, altså. Det har jo bare de bedste dungeons. Altså sådan er det. Majora's Mask, der kommer han så helt op og sidder som den ene instruktør. Hans første solo, kan man sige næsten, Zelda og så igen Wind Waker, 2002, instruktør. Four Swords Adventures, der bliver han så producer, der kommer han endnu højere op og sidde. Twilight Princess producer, Skyward Sword producer. Hyrule Warriors, når de en gang imellem laver de der Zelda spin-offs. Der er han så supervisor, fordi han er jo Mr. Zelda. Breath of the Wild fra 17, producer. Spillet vi ikke snakker om her i programmet, <laughs> Men vi godt kan gøre en undtagelse en gang imellem. Age of Calamity for 2020, Supervisor. Kun kunne godt have gjort et bedre arbejde, synes jeg. Men lad det nu ligge. 2023 igen, et comeback, Tears of the Kingdom producer. Som jeg sagde, Mr. Zelda, han må være din yndlings, eller hvad siger du? Ja, det, der er vist ikke nogen tvivl. Altså, og nu med jeg har været i min bevidsthed siden, ja, omkring Omkring atubleskiftet, tror jeg, der begynder jeg at forstå, at han ligesom er en, en meget, meget central rolle. har en central rolle i de her, de her nyere Zelda-produktioner, og det gør mig jo bare... Til, så, så bliver han jo bare altså, legendarisk i mit sind, ikke? Og, altså, han, han er altid... Det er altid sjovt at høre, hvad han har at sige om de her spil, fordi han ligesom er med... Altså, han er måske den, det, det højeste... Organ inden for Zelda på en eller anden måde ikke? Han, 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 han skal sige god for det hele Og han, han ved det hele Og så nogle gange så siger han nogle kontroversielle ting Man tænker hvad fanden Men alligevel så ja, der er der jo noget vidst Så. Ja og så er han altid altså Det er så fedt han altid har en eller anden altså, For det meste har han Zelda t-shirts på Når han render rundt til events og ting og sager Ja øhm. Det højeste og, organ inden ja. for Zelda Anne ja. <laughs> oraklet Orakler. Ja. <laughs> ja, det er jo vildt, ikke? Altså, når man, når man læser om ham, Og det, det, den der historie med, at han er blevet høret i Nintendo. Altså, han, er jo, han, han, går på den der fine arts uddannelse, ikke? Og laver i virkeligheden trætdukker. eller hvad fanden det er, ikke? Altså, mm. han har aldrig spillet et spil, da han er til interview eller til jobsamtale hos Nintendo, ikke? og han så går hjem og spørger sin kæreste, sådan, øh, jeg skal åbenbart til at lave spil nu, øh, kender du noget, jeg kan spille? Ikke? Og så er hun sådan, øh, prøv det der Dragon Quest eller et eller andet. Ikke? Sådan, altså, vildt, vildt. det var heldigt, at han kunne lide at lave spil, må man sige. Ikke? Men ellers var han nok ikke været så mange år i, i Nintendo. Men øh, det er så vildt, en, på en måde, en historik kan have. Og det er jo lidt sjovt, ikke? Fordi at, at Nintendo i de senere år også har, der har været nogle historier om, at de virkelig gerne vil ansætte folk, der aldrig har spillet spil før, ikke for at få nogle andre perspektiver osv. Så, øhm, så, så det er jo noget, der går langt tilbage, kan man så sige. Ikke? De har ikke været bange for at hyre en eller anden uh, fine art dukkemager, uh, som, som har flere for, for grafisk design, ikke? Øhm, Det er vildt. Ja. Okay jamen så er vi nået til den sidste på listen, den sidste senior officer hos EPD. Også en, jeg tror, de fleste af os kan ikke genkende til et navn, man husker. Koji Kondo, 62 år gammel, fra Osaka's University of Arts. Endnu en, hvor mange er vi op på? 6-7 stykker eller noget, der har er, er taget springet derfra og direkte ind i Nintendo. Han starter også meget, meget tidligt i 84 selvfølgelig som komponist. Musikken, alle de ikoniske melodier, det er jo Koji Kondo, har man lyst til at sige. Det første spil, Punch Out og Kædespillet. Super Mario Bros. fra 85, Legend of Zelda fra 86, Super Mario World fra 90, Link to the Past i 91, Star Fox i 93, og Ocarina of Time i 98, Sunshine 2002, Galaxy 2007, Super Smash Bros. 2008, Super Mario Odyssey i 17, og jo sidste år var han aktuel igen. Super Mario Wonder. Stadig i en alder af 62 år, med masser af absolut ørehænger melodier, kan man roligt sige. Anne, en kommentar? Ja, hvad er der at sige. Altså, det taler på en eller anden måde for sig selv. Ikke? Vi har hyldet den her mand af flere omgange, og så det er bare vanvittigt. Altså. Ja. Men Hvad, siger du, Niklas? Hvor mange af de her melodier kan du øh, nynne inde i dit hoved? <laughs> alle sammen. <laughs> ja. Basically. Altså, han har alle, alle de ikoniske ørehænger, og altså, han er nok, vil jeg også sige, i top 3 af, af, altså, de top 3 yndlingsspilkomponister nogensinde, er han været i min top 3, jeg er ret sikker på. Øh, sammen med nogle andre legender, ikke? Men, altså, og har lavet Zelda-temaet, og har lavet Mario Brothers teamet altså det ja som anden det taler for sig selv det selvfølgelig skal han da være en senior officer men kan jeg vide, om, altså, om det mest er, er musik han har med at gøre det kunne jeg godt tænke mig ja det er det nok det, det var det så vidt jeg kunne finde frem til i hvert fald ikke. Men så har igen så har han jo kan man sige som i den der senior officer rolle har han jo sådan noget, noget ledelsesansvar på en eller anden måde. Mm. Ikke? Og der har jeg ikke gået ned i detaljen der. Det er jo også svært at finde ud af skulle jeg helt at sige præcis hvordan altså de her ting fungerer. Fordi Nintendo er jo meget hemmelighedsfuld omkring alle de her ting og hvordan virksomheden drives på og så videre. Man har selvfølgelig over årene fundet ud af mange ting via interviews og så videre. Folk, der har forladt firmaet og fortalt og så videre. Men, øh, men ja, det var simpelthen gennemgangen. Og så som Anne, som den skarpe, øh, hvad hedder det, vært hun også er, så sagde han jo, hun jo, jamen hvad med de resten af Nintendos managers? Fordi der er jo også lederne af alle de enkelte teams, så team 1-11 har ligesom et timeligt værd. Dem må vi gemme til en anden gang fordi ellers ja, I kan selv se på uret, <laughs> så kunne vi sidde her i endnu længere tid. Så dem tænker jeg, at måske vi følger op på en anden gang. Det her, det var ligesom den overordnede sådan øvre ledelse, helt op fra bestyrelsesniveau til EPD, deputy manager niveau og til senior officer, officer EPD niveau. Håber det var informativt, håber det gav mening. Der var nogle aha-oplevelser, og nu kommer vi jo til det allermest spændende, eller det sjoveste, tænker jeg, Niklas Anne. Nu skal vi lave vores dream team af hvor de her kan... utrolig kompetente mennesker, vi lige må... har gennemgået, og hvor man jo har lyst til at tage dem alle sammen, altså uden at blink. Skal vi simpelthen finde tre hver, som vi vil udplukke til et eller andet lille hyggeprojekt, Nintendo kunne lave? <laughs> Man må lige kommentere, hvis man skal snakke sådan overordnet set om alle de mennesker, øh, du har nævnt. Der er jo noget, der er lidt påfaldende, ved at sige. Øh, og det er jo en generelt ting i den japanske businessverden, ikke? Men, men, det er jo lidt sørgeligt stadigvæk, synes jeg, at der ikke er en eneste kvinde blandt de mennesker, vi har snakket om. Ikke? Altså, det er for dårligt, og det er jo også noget, de selv har påpeget i de der øh, årsrapporter, der kommer en gang om året det der med lederskabet, og, man har jo gjort meget i Japan for ligesom at få for kvinderne med op i, i, i lederepositioner, Og Nintendo halder øh, halter lidt bagefter, må man sige, ikke en eneste af de, er de sådan deputy general managers eller board members. Det, er, det er sgu lidt skåret, Men... men altså, hvis man skal tage, se det fra den positive side, ikke? så er der jo ligesom nogle rising stars, ikke? Altså, Animal Crossing, øh, Direktoren Aya Kyogoku. Kyogoku. Kyogoku ja, det var netop hende, du efterspurgte af, da du sagde, hvor er Aya Kyogoku? For det hende skulle du have på dit dream team, og det kan jeg 100% stå bag. Men ja, hun er, som sagt, lige niveauet under. Hun er ligesom mm. teamlead for Animal Crossing-teamet, den der hedder Group Number 5, EPD 5. Så men, hun uh... faldt altså for kan man sige, afgrænsningsreglen <går> til i dag. denne her øvelse. Men hende kan vi vende ja. tilbage til en anden god gang. Men det er Men, en god pointe, at det er påfaldende, at det selvfølgelig er mænd hele vejen rundt. Også med en vis alder, kan man sige. Men ja. Ja, Monique, hvis, hvis det næste Animal Crossing bliver et home run, så ligger hun nok lunt i svinget til at gå over nogle af de her gamle mænds positioner, <går> når de en dag forlader skuden. Så. Monique. Nå, skal vi til det? Skal vi yes. lave vores dream team af Nintendo's øverste ledelse her? Niklas, jeg yes. tænker vi starter med dig. Hvilke tre har du kunne finde til dit dream team og hvad skulle de lave hvis det stod til dig? Ja, altså det er jo ikke fordi jeg har arrangeret dem sådan i. Nej nej, ja, det er det jo er okay. bare vilkårligt for det. Men Yoshiaki Koizumi. Mm -hmm. A.T. Aonuma og Takashi Tezuka. Så det ja. er Mr. Mario, og så er det Mr. Zelda, Mr. Zelda og Tezuka, som måske har i bund og grund det vildeste Nintendo CV, fordi han Mr. bare har havde... Nintendo, kan vi måske ja. Absurd Mr. <laughs> Nintendo. Absurd mange spil. Yes. Ja. Det kunne være, altså det kunne være drømme, drømmeholdet, ja. Så jeg ser det. Og hvorfor? de skal, Hvad skal de lave? selvfølgelig lave noget Zelda-relateret hvilket som helst Zelda relateret. Altså. Jeg har længe tænkt, at Zelda 2 skulle have en skulle have en nyt liv. Så jeg tænker, Zelda 2 Reimagining, med en omskrevet story, nye dungeons og spiced up 2D gameplay. Og man kan sige, så er det jo, man kan sige, Koizumi med hans... Øh, Link's Awakening manual skrivning. <laughs> <laughs> og selvfølgelig han, alle hans andre kompetencer. Uh. Og nu med Dungeon Design. Og så med Tesca, som jo især også, altså virker til, han virkelig har haft har en eller anden ting for de der to, spil. han kan et med dem, så altså, han som ligesom ved, hvad der fungerer der, og hvordan man producerer et godt uh, øh, spil. Øh, især også med Mario Wonder, som også havde nogle nye ting. Så jeg tror, et reimagining af Zelda 2 med de her tre, det kunne blive et, en banger. Altså, så taler man ikke længere om, at Zelda 2 er det sorte form, Så er det er øh, fremtiden for Zelda, måske. Ej, <laughs> du måske dog ikke. Men stadig, ikke. Jeg tror, det kunne være, det det fedt for Ja. Jamen, sjovt. Sjovt. Mm? Så er det din tur, Anne. Ja, Æm, ikke så overraskende måske Så har jeg Katsuya Eguchi På listen Animal ah, ja. Crossing skaberen hmm. altså, hvordan kan jeg ikke have det Nu kunne jeg jo ikke få øh, Aya Kyogoku, Så må jeg jo tage det næstbedste, Og det er jo måske ikke det næstbedste, Men det er så godt Æm, Så har jeg taget Takayuki Shimamura Nå manden, Shimamura Kan manden manden du lige opskitsere Nintendo Wii Sports, Wii Sports Resort, Nintendo Land, Ring Fit, alle de der. Ja, det var ham, der, der kom der. fra Capcom. Yes. Ja. Spændende profil, ja. Og så blev jeg også nødt til, jeg er jo til en IG Aonuma. Det Uff. siger jeg lidt sig selv. Selv der kongen. Selv mm -hmm. der oraklet. Og hvad for en spil, eller hvad for en projekt, kunne jeg godt tænke mig, at de tre, de sig sammen om at lave. Uh, og jeg er blevet enig med mig selv om, at um, jeg kunne godt tænke mig sådan en ny IP. Noget helt nyt, helt frisk. det må ikke bruge noget som helst fra, fra Nintendos bagkatalog. Og så skulle det være noget, der lå i krydsfeltet mellem Zelda, Animal Crossing og Nintendox. Okay, det lyder vildt. Krydsfeltet mellem Zelda, Animal Crossing og Nintendox. Især den vinklen se... den er spændende, ikke? Det ja. <laughs> kan jeg godt se for mig på den måde. Det er jo, Lifestyle det er jo... sim. Sådan en life sim. Altså, jeg har jo nogle gange snakket om, det er sådan lidt off topic, ikke? Men sådan et Pokémon ranching spil er jo ligesom en af mine store drømme. Noget, der er lidt mere management eller life sim-agtigt, men som har den der sådan eventyr-ting fra Zelda. Ja. Altså, der bliver lavet mange, altså, alle indie-spil, hvis du slår op, i hvert fald alle dem, jeg kan lide lige nu, ikke? Det er jo bare en eller anden miskmask af de store Nintendo-franchises, uh, ikke? Så er det jo stadig um, Animal Crossing mod Breath of the Wild, ikke? Altså, den kan du finde 10 forskellige spil af på Steam, der, der, prøver at forsøge at eksekvere lige nu, ikke? Det, jeg tror, det her er den ultimative combo. Jeg kan godt se det. det er fedt. <laughs> ja. Tak for det, Anne. Nå, Mark. Ja, hvad siger jeg? Og jeg har, øh, jamen jeg har gjort noget lidt sjovt, synes jeg selv. Jeg har øh, valgt nogle andre end jer. Ej, der er en genganger. Den første, jeg har på listen, det er Satoru Shibata. Jeg kan I overhovedet huske, hvem det var? President, President of Nintendo of Europe. <laughs> Lige præcis. Bl. Mr. Marketing and Licensing og Mr. Europe. Ikke? Jo. Så har jeg valgt Takashi Tezuka. Fordi han spinder ja. så bredt. Han er vidderligt mester Nintendo på en eller anden måde. Han har lavet så mange spil, produceret så mange spil og i alle mulige genrer. Altså, det er helt vildt med hans erfaring, hvad han kan bringe til bordet. Og så har jeg valgt Kensuke Tanabe. Det var ham, der ligesom specialiserede i at supervise de vestlige spilproduktioner, samarbejdsproduktionerne med Firmaer, der ligesom ikke er Nintendo internt. Mhm. Og grunden til, at jeg har valgt den kombo af de tre personer, det er fordi, så skulle de etablere et nyt studie i Europa, for eksempel, der fokuserede på sådan, hvad jeg kalder western-oriented games. Altså ikke som western-spil, men som <laughs> vestligt-inspireret spil. Ja. Nintendo sidder allerede tungt på rigtig mange spilgenre, de gør, hvad de har gjort i så mange år til, altså perfektion har man lyst til at sige, der er ingen, der kan konkurrere med dem. Men hvad med alle de spil, som der måske sidder en målgruppe derude, måske især i vores del af verden, og mangler fra Nintendo? Nogle spil, der kunne ligesom være sådan gateways til at komme ind i Nintendo-folden, ikke? der skal de have et nyt studie, og det skal være forankret i Vesten på en eller anden måde, og så skal det være med nogle af de her, eller de her tre profiler bag beroeret, en periode i hvert fald, ikke? til ligesom at kickstarte det, fordi de har viden om markederne med Shibata, de har viden om udviklingen af den type spil, de genre med Tanabe, og Tezuka, fordi jamen det er Mr. Nintendo, ikke? så han kan altid bringe et eller andet til bordet. Vil det sige, at du ikke har nogen med, der har arbejdet på Wave Race? Det tror jeg faktisk er rigtigt, Niklas. Hvad <laughs> det var jeg overrasket over. Det. <laughs> nu bliver jeg nødt til at lave min liste om, kan jeg godt se. Kan du ikke se? bare tage de tre, der arbejder på Wave Race, og så lade os se Wave Race? <laughs> Den nye Wave Race. <laughs> ja, Jamen, jeg det var det, det måde, jeg skulle have gjort. <laughs> jeg synes faktisk på en måde, at, at vores tre valg afspejler meget af dem, vi er, det, vi tit sådan efterspørger på en eller anden måde, ikke? Sjovt. Men en ting, som jeg er meget, meget... Som er sådan lidt... Altså, jeg er ikke overrasket, men jeg er også sådan lidt... Der er ingen af os, der har valgt Miyamoto. Ja. Ingen <laughs> af os har valgt Miyamoto. Eller Furukawa, men det er Eller selvfølgelig Fudukawa. også lidt... Ja. Hvad skulle han, han? Så skulle han i hvert fald være fire person på dit uh, Dream Team EU-aventyret, uh, ja. ikke? Nej, men det er jo måske også... For mit vedkommende er det jo også noget med, at Miyamoto, jamen... Altså, han er altså bare et andet sted i dag, og det er klart, det er nogle andre ting, der ja. fylder for ham, ligesom at, at, lave de her sådan tværmedielle ting med film og forløselsesbakker og så videre. Så derfor tænkte jeg i hvert fald ikke lige umiddelbart på ham, men det er jo klart, altså. Så skal altså. man tage sådan et, du ved, dream, et, et, et fire dream team, som hedder Miyamoto, øh, Koizumi og Tezuka, og så de skal lave en ny IP og sådan et eller sådan noget. Altså, ja, ja. ja the, last uh, big IP fra... <laughs> ja, inden de alle sammen krasser af. <laughs> <laughs> ja, det kunne være vildt. Det, med, at man er ung, det er som jeg er ung, der er ikke yngre. Ja. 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 Der, er mange, der er mange kombinationer, synes jeg, man kunne vælge. Det, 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 kunne være, jeg kunne godt tænke mig at høre nogle af lytternes kombinationer. ja. Yeah. <laughs> har, har I nogle favoritter, og, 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 er der nogle koncepter, I synes, de kunne arbejde på? Ja. Og som I kan høre, det kan jo være alt fra ny live sim IP til et Zelda remake til en ø, europæisk afdeling, der laver vestligt fokuseret spil. Ja. Så ja, lytterne, må, I må meget gerne dele jeres, ø, jeres tekst på det. Jeg skulle selvfølgelig også kommentere på vores kombinationer. Ja, jeg var også virkelig tæt på at vælge Koshiyota for ligesom at få ja. hardware-delen med, ikke? Og så sige, så laver de en eller anden vild ny maskine, men ja, men, men altså, igen, som jeg også sagde ja, indledningsvis, var... man kunne have valgt alle på den her liste, ikke? Hvad siger du, Niklas? konto var faktisk den få min liste til at starte med, fordi jeg tænkte altså, jeg elsker Nintendo-musik, og der er bare, altså, bare et eller andet med, men på den anden side, han vil nok være involveret på et eller andet punkt. <laughs> Uanset <det>. hvad. <laughs> ja, så. Men det er også bare sådan, altså, du kunne få altså, alle Nintendo-soundtracks er jo bare, altså, jeg kan ikke komme på et eneste Nintendo-soundtrack, hvor jeg tænkte: sådan, det var sgu lidt skøjt, det der, egentlig. Ja, altså, det var det. Det er bare magi derinde. Ja. Det er jo sjovt, at Kondo, han har ikke rigtig lavet så meget Zelda-musik siden, og Green of Time virker det som. Nej, og det er jo fordi, Niklas, der er en dame, der har taget over jo. Åh oh, ja. Ikke, Anne? Så. Ja. Som også laver banger-musik. Det må man ja. sige. Synes nogen. Synes vi i hvert fald. <laughs> du, lyder, du lyder forrettet, Anne. <laughs> ja. Ja. Nå, men Yes, det, var, det, var, det var sjovere, end jeg først havde antaget, Mark, det vil jeg sige. Jeg, ser tænkte til, at da du, da du snakkede med til sådan så oh, det bliver jo noget, det bliver noget tørt noget, men nej, det er jo, det er jo the, big, altså, the big guns, der sidder der. Jeg håber, at det var sjovt, og også for lytterne, og at I fik noget ud af det, og altså, jeg blev i hvert fald, må jeg sige, på trods af, at jeg har fulgt Nintendo i mange år, så det der med lige at holde styr på, hvem er hvad, og altså, har lavet, og hvornår, og sådan noget, ikke? der synes ja. jeg, det er sat på en eller anden måde en ret god ramme for ligesom at vide, okay, for det første kan man sige selvfølgelig bestyrelsen, altså ligesom EPD, ikke, som ja, afsender af alle deres spil, hvem er det egentlig, der styrer det organ, ja. og har øh, hvad hedder det, beslutningsmandatet, og så selvfølgelig også, hvem er de her mennesker. Ikke? Og... og jeg vil så sige også afsluttende, når jeg næste gang jeg ser Takahashi og Koizumi på skærmen, så tror jeg jeg bliver lidt, så tror jeg, jeg fanboyer lidt mere end jeg bare. Er, jeg <laughs> og det var og jo det, lige præcis så formålet med segmentet så, ikke, at, så ja. har du taget det med. Jamen øh, vi må se, vi laver vel en opfølgning Anne, så du kan få lov at vælge Aya Kyogoku. Ja. På dit ja, næste dream team. Når vi ja, jeg tænker at Fujibayashi måske øh, også kunne være en del af den gruppe ikke? fra Zelda teamet lige præcis Niklas så det må vi kigge på en anden dag tak for, tak for deep deepdive'et Mark og, og øvelsen her det var, det var sjovt så nu skal vi videre til øh, til resten af historierne øhm, så vi skifter fuldstændig gear her vi skal snakke om øh, et leak eller et et rygte eller hvad, hvad vi skal kalde det fordi der er måske allerede et nyt Prince of Persia-spil på vej. Uha, uha, øh, og så tænker man, vi har lige haft det, hvad, hvad, hvad nu? Men ja, fordi ifølge spilmediet Insider Gaming, så øh, er Ubisoft angiveligt klar med et nyt Prince of Persia-spil senere i år. Øh, og altså, så fans skal allerede nu, efter de vi lige fik Lost Crown tilbage i januar, kan vi næsten måske, måske <laughs> hvis rygten jo taler sandt, se frem til et nyt Prince of Persia-spil. Men ifølge øh, det her leak-røstrede rygte, så er det åbenbart et roguelike spil ved navn The Rogue Prince of Persia. Meget øh, on the nose, synes jeg. <laughs> ja. øhm, man mener, at det er studiet Evil Empire, der står bag, kendt for at udvikle indhold til det populære indie-spil. Cells, øh, efter udgivelse, det vil, så det vil sige, de har ligesom lavet ekstra øh, indhold til det efter, øh, hvad hedder de øh, øh, Motion twin, äh, twin Motion Twin, ja. ja. Øhm, de lavede ligesom de lavede ligesom hovedspillet, og så har de lavet ekstra indhold efter udgivelse. Øhm, men ja, det skal komme. Det her nye Rogue Prince of Persia det skal komme øh, som et early access spil til at starte med på Steam. Og det betyder jo også, at spillet udvikles sådan undervejs, mens spillerne kan få tidlig adgang og købe det før tid. Og så er der kommet løbende opdateringer til spillet frem mod en fuld release. Det er meget meget, sådan normal måde, man gør det på på, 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 hvad er det, på PC nu om dag. Og så er intentionen så åbenbart at udvikle spillets koncept på baggrund af community feedback, som man også tit gør i de her early access -spil, øh, hvor der ligesom er en meget, mere, en meget større transparent, altså transparens i forhold til, hvad sker der øh, i udviklingsprocessen. Øh, åbenbart efter scene, skulle spillet have været under udvikling i fire år eller sådan noget deromkring, fordi at øh, det her samarbejde mellem Ubisoft og Evil Empire kom åbenbart til verden under et møde til GDC i 2019. Så det er... Øh, ja. det har, det har undervejs noget, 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 tid alligevel. Øhm, og så vil jeg lige sådan ramme sådan nogle nu har vi ligesom gået over rygterne, så vi lige ramt nogle facts op, som vi ved omkring øh, nogle af de her parter, øh, og nogle af de, her, de, de, de den her serie. Fordi tilbage i februar, der annoncerede Motion Twin, som jo udviklerne der bag Dead Cells, øh, at nu kommer der ikke mere indhold til Dead Cells, og Evil Empire, som jo så har udviklet det andet indhold, det, et, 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 ekstra indhold, hvad jeg skal sige, vil også overgå til nye projekter. Så man kan sige, Evil Empire har ikke noget at skulle de, de skal ikke koncentrere sig om Dead Cells længere, så de kan måske koncentrere sig om det her spil nu. Øhm, I forhold til Prince of Persia, så ved vi jo, at serien stadigvæk er sådan, er sådan vi har jo lige fået et nyt spil, men den er også generelt mere aktiv, fordi der er jo det her Sense of Time remake under udvikling stadigvæk, og det blev jo genstartet for noget tid siden, men jeg tror det var sidste år, der har Ubisoft sagt, at øh, nu har spillet passeret en vigtig milepæl, så øh, det... Det, er jo, det, det virker til at være en god periode for Prince of Persia, selvom man kan sige at, øh, hvad hedder det The Lost Crown måske godt kunne have solgt bedre i Ubisoft øjne, men det kan man altid snakke om øhm, og så en anden, en anden fact der er lidt spændende i den her samling, det er jo at Ubisoft har lige annonceret deres årlige showcase Ubisoft Forward den vil finde sted 10. juni i år, som det er den uge det plejer at være i, men øh, det er jo en perfekt lejlighed til at annoncere et nyt Prince of Persia spil Øhm, nå, Mark, jeg starter hos dig. Jeg ved jo, at du er jo den største Prince of Persia-fan her i programmet. Et rogue-like Prince of Persia. Et spil, som ellers er sådan lidt mere kendt for at være historiedrevet og sådan ja, lidt mere traditionelt. Øh, tror du, det kan fungere? Det tror jeg sagtens kan fungere. Nu har vi jo lige spillet The Lost Crown, både du og jeg. Mm. som jo er sådan en 2.5D, der i der virkeligheden har man lyst til at sige, der er, der er meget dead cells over det, på en eller anden måde, ikke? <laughs> jo, det kan man sige. Så det kan jeg sagtens se for mig, altså, og jeg har jo haft lyst til at spille mere The Lost Crown, apropos, men det er jo ligesom færdigt, fordi det er en, som du siger, en narrativdrevet singleplayer-oplevelse, der er ligesom en historie, og når den er færdig, så er det slut med det spil. Ja. Men jeg har jo bare lyst til at spille mere, så det kan jeg sagtens se for mig, at det kan fungere, og i hele konceptet med, sands of time, ikke? tid, som jo er et tilbagevendende tema for den her serie, i hele dens livetid, ja. passer jo utrolig godt til roguelike-konceptet, ikke at måske noget med tiden bliver nulstillet, fordi whatever, man fik ikke stjålet timeglasset tilbage fra visiren, eller et eller andet, ikke? kan man lige se det også for sig. også Hades, at man godt kan fortælle en ret spændende historie i det her format. Ikke? Så. Præcis jeg glemte jo at sige, at, at i fyldte rygtet af sådan lidt fransk tegneserieagtigt, sådan Asterix, Obelix, Tintin, øh, det måske, er det også Lucky, Luke eller sådan noget. Altså, det lyder mega fedt, fordi ja. det er din meget, meget altså fed tegnestil øh, i alle de her tegneserier, jeg lige nævnte. Øh. Men øh, Anne, nu lader du til Der er måske mere Prince of Persia Tror du, at øh, serien den er tilbage at blive nu? Ubisofts øjne. Det er jo et godt spørgsmål. Ubisoft har det jo hårdt for tiden, og de jo, altså man hører jo den ene efter den anden historie om, at de lukker projekter ned internt og sådan noget. Det er som om de gerne vil som downsize mængden af projekter, ikke? Men altså, det, så det er lidt svært at sige, ikke? at nu, nu har de prøvet ligesom at... Det, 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 det er sådan lidt mærkeligt for mig. Altså, det, det, virker sådan lidt som underligt timing, så at udgive to sådan uh, indie uh, double A, eller hvad man skal kalde dem, sådan ja. spil med den samme franchise. Altså, det virker sådan lidt som om, man, så skyder man virkelig bare med spredt Altså, så på en eller anden måde, tror jeg, det kunne have givet bedre mening med en anden franchise, end... En Prince of Persia igen, altså det, det bliver sådan lidt weird, ikke, og hvornår kommer der så et rigtigt Prince of Persia og sådan noget, jeg, jeg, jeg er ikke helt sikker på, at jeg, jeg, er sådan, jeg er helt solgt på, at det her eksisterer, men Nej. Ja, det, who knows, altså Ubisoft gør nogle mærkelige ting, og de har haft nogle mærkelige strategier, altså så... Ja, hvem ved, de kunne jo lidt finde på det hele. Jeg synes bare, det er en underlig beslutning generelt, altså ja. at er jo den her type spil, men altså, spillet kan jo blive mega fedt, ikke? Så det er jo mere for sådan en, altså, hvad, hvad er det, man vil med den her IP, ikke? Altså, er det bare sådan, nu prøver vi lige at kaste en masse ting ud i, Ude på markedet og se hvad, der, se, hvad der så sker med det, ikke? men virkelig interessant jo også at se, hvad for en forskel der så kan være i forhold til, til Metroidvania udgaven, ikke, vi fik tidligere på året, så mm. om, om det kunne på en eller anden måde finde et andet, et andet type publikum i ja, at det er to dage det kunne være ret sjovt at se Men du nævnte det her med altså om rygtet ligesom, og det er plausibelt, Mark hvad, hvad er din udlægning i forhold til det så giver det mening, sådan ud fra de fak den fakta, vi har, så ud fra det, det her rygte, der er kommet fra. Tror du, tror du på det? Mm, ja, jeg synes, der er mange detaljer, synes jeg, i forhold til, hvis det skulle være sådan et fuldstændig løst rygte, taget ud af det blå, der, der synes jeg alligevel ja. også det der med, som du siger, tegnestilen. Altså, det tyder jo på, at der er nogen, der har altså, set det med egne ja. øjne, ikke? Ellers er det noget af et gæt at lave, vil jeg sige lige, at og, og, og det, det kommer til at ligne en Asterix, øh, Prince of Persia Asterix. Ikke? Så jeg tror, den er, jeg tror, der er noget om snakken, og i forhold til det, andet er inde på med, om timingen er rigtig. Altså man kan sige, der kan jo selvfølgelig være noget med, at projekterne er blevet forskudt fra hinanden, men det kan jo også bare være, det der push for at få Prince of Persia løftet tilbage, ind i sådan agendaen, dagsordenen, ligesom få skubbet, ligesom hvis man bliver ved med at skubbe noget til folk, så er det ligesom de måske for øjnene op for at tænke, om så må der jo være nogen der synes det er fedt eller nogen Det må være vigtigt mm. på en eller anden måde, ikke? Hvis, hvis det bliver sådan ved med at være i rotation. så det, det kan jeg egentlig godt se synergien i det, at, at, at det kommer. Det er jo så lidt sjovt det der med, kan man sige, Prince of Persia. Så skal det leve som et early access-spil kun på PC eller hvad? Altså fordi man kan jo ja. på Xbox kan man vist godt spille early access-spil, ikke? Men jo. Men på Playstation og Switch, der tillader man det ikke rigtigt, så det, det, kan, det kan være sådan lidt mærkeligt for mig. Men det kan selvfølgelig også være, at det, det lander med, at Ubisoft prøver at teste nogle vande med det, i stedet for ligesom at bare udgive en full udgivelse. Men ja. men ja, igen, som andre også, så det kan være, at de, de prøver bare en masse mærkelige ting nogle gange, de hos Ubisoft. Men jeg, jeg glæder mig til at se, om det er noget, der, der rent faktisk sker til den her Ubisoft Forward, som der så er i juni, som den altid er. det er altid sådan lidt med Ubisoft. Det kan jo gå begge veje. Nogle gange så sidder man og tænker, åh, oh, det er jo egentlig meget godt. Og andre gange sidder man og tænker, hvorfor er det? Og så finder man lidt i søvn til den der præsentation. Ikke? Men ja. vi må se, hvad der sker. Men det var simpelthen det, der var om Prince of Persia for nu. Anne, nu er det, nu er det din tur. Der har været en lidt alvorlig øh, historie her. Ja, det, det kan gøres ganske kort. Altså, hvis, hvis man husker så var der nogle øh, Nintendo-events, der blev aflyst øh, i slutningen af sidste år, fordi der var blevet indgivet dødstrusler til eventet og til folk, og både øh, dem, der afholder det, men også øh, dem, der var deltagere til sådan et her event, og på baggrund af de her trusler, så kunne Nintendo altså ikke tage ansvar for, eller stå til ansvar for deltagernes sikkerhed, man turde simpelthen ikke afholde sådan et event. Og så aflyste man det, der så var Splatoon World Championship og Mario Kart 8 et World Championship, som begge skulle have fundet sted på det her Nintendo Live. Um, og så man tager udskudt det, så det finder sted i den her måned, tror jeg nu, i stedet for. Men der er så sket noget nyt i sagen, og det er, at man øh, har anholdt en ung japansk mand i 20'erne. Um, for at have sendt de her trusler ind. Af alle steder har han sendt dem igennem Nintendos kontaktformular inden på deres hjemmeside. <laughs> altså, oh det, det, er det er næsten er det, der gør ham mest galt. <laughs> <laughs> ja. ja, det er mærkeligt. Det er den eneste måde, jeg kan komme i kontakt med ham. Jeg ved det ikke. Det er, det er, det er virkelig mærkeligt. Der er, der er ikke andre detaljer. Hans motiv eller noget som helst der er ikke er ikke kommet frem endnu, men... Uh... Ja, der er jo meget nogle unge vrede, eller i hvert fald en ung vred mand, der, der, ønsker ondt om Nintendo-spillere og Nintendo-ansatte, så det er jo altid noget Men han er så ikke på fri fod længere, kan man sige. Nej, så. nu angiveligt er han øh, arresteret. Det er da rimelig effektivt. Også rimelig dumt af ham at sidde på sin hjemme-PC og sætte en øh, trusler ind. Jeg tror du, han har på sin e-mailadresse? med i, kontakt i kontaktformularen. Navn <laughs> og adresse. <laughs> Nummer, vi kan kontakte dig på bagefter. Jeg ved, Ej. det var ham, den samme person, der sad til en eller anden nintendo aktionær kald sidste år og klagede over øh, kønsfordelingen af skins til Splatoon, eller hvad fanden mm. det var. Der var et eller andet mm. meget oh, ja, absurd. Antallet ja, okay. antallet af animationer, <laughs> den mandlige Splatoon-karakter <laughs> ja, havde i forhold til den kvindelige. Ja, det var sådan, det var. <laughs> Ja, der er i hvert fald det nogle øh, følelser på spil. Ja. Man må sige, men... Ja, altså... Det er jo så godt, de får dem afholdt alligevel, ikke? De her events. Jo. Men ja, det er... Så forhåbentlig ikke nogen, der... Ja, der ødelægger det igen. Ja, mund Ja. Ja. Men ja, det er jo det er også vigtigt nogle gange at... Tage de her lidt øh, dramatiske historier med. Um... Jeg, jeg, synes jo egentlig, at det er meget fint, at de valgte at, at udskyde, fordi det, er jo, der er jo ikke noget, noget fedt ved at, at holde det event på baggrund af sådan nogle trusler. Så. Nej, jeg ved jo ikke, hvad karaktererne af det ligesom har været, ikke? men altså, det har i hvert fald været virket seriøst nok. Ikke? Det kan jo være, at det har været rettet mod specifikke ansatte og så videre. Ja. Ikke? Altså, man ved jo, at folk derude kan være fuldstændig gale. Så ja, det er sgu sjovt lidt. Mm. Ja, jamen det var nemlig meget kort, må jeg sige. Så tak for det, Anna. Mark, så er det din tur igen. Ja, Niklas. Vi skal snakke Switch 2. Yes! Ja, mit, så er yndlings, det. mit yndlingsemne i ja, 2024. Jeg gør mig jo ekstra umage i disse uger for at finde Switch 2 rygter til dig. Jeg kunne ikke finde noget, så det er godt, du kan <laughs> finde noget til mig. Ja, jeg vil også sige at igen, at i den her uge er den lidt farfetched, fordi... Oh det ja, er spørgsmålet, om det konkret har noget med Switch 2 at gøre, når det kommer okay. til stykket. Men alligevel vil jeg sige, at det er det nok det mest sandsynlige. Der taler om, at Nintendo, man har fundet et nyt Nintendo-patent, der måske løfter sløret for, hvordan den kommende Switch 2 dock kommer til at se ud. Selvfølgelig forudsat, at det er en Switch 2, og selvfølgelig forudsat, at der er en dock. Men hvis vi for en stund leger med den tanke, så har man fundet det her patent, der ligesom beskriver en Switch-lignende dock. Og specifikt beskriver den, hvordan Nintendo har fundet ud af, at inde i Dokken, hvis I lige for, for, en stund her forestiller jeg jeres Nintendo Switch dock, og I sat, da I satte den til i tidernes morgen til jeres fjernsyn, så skal man jo ligesom føre kablerne ind i maskinen, ind i dokken. Og det kan man kun gøre fra den ene side, jeg mener, det er fra højre side af, hvis du ser den forfra. Venstre side, hvis du ser den bagfra. Ikke? Du ligesom føre et HDMI-stik ind og et strømstik. Nintendo de beskriver i det her patent, hvordan de har fundet ud af at lave et panel. Det her panel, hvor du sætter kablerne til. Det hedder også et såkaldt input-output-panel, IO-panel. De har opfundet et drejbart et af slagsen. Damn. Ja, nu det er det vildt, ikke? Det er vildt. Sådan så, at hvis nu for eksempel, at det passer meget dårligt, at ens tv-møbel eller fjernsyn eller whatever står til venstre fra dokken, når man ser <laughs> den forfra. Jeg ved godt, det er lidt mental gymnastik det her, men følg med mig her, ikke? Står til venstre for, så skal man jo ligesom... Kablerne, de skal jo ligesom knække 180 grader, når de kommer ud af dokken, og så tilbage over, og så op i sit fjernsyn, ikke? Det er jo ikke så smart, vel? Det ville jo være smartere, hvis man bare lige kunne dreje input-output-panelet, så indgangen nu var fra venstre side af, når man ser forfra. Så kunne man føre kablet direkte ind, uden at skulle lave det der knæk. Bum! Det kalder jeg altså hardwareudvikling på højt plan. I love. Det er vildt. Ja, Niklas. En kommentar. Har du overhovedet tænkt over at det her, altså i første omgang kunne være et problem for nogen at man skal knække i godsøjen sine kabler eller altså, ja ja, altså jeg kender da folk, der er meget sådan går meget op i præcis hvilken side deres konsol står præcis hvor den står i forhold til tv i tv-møblet at de der kabler skal i hvert fald ikke knække de skal være så lige som muligt, så der ikke sker noget <laughs> så ikke sker um, noget, jeg er ikke, måske ikke selv lige så MC med det, men øh, jeg, jeg, har det bare sådan lidt, jamen min Switch er vigtigere end mit fjernsyn eller alt andet. Så den skal, jeg, jeg sætter alt andet, sådan, så det passer til min Switch. Så jeg har jo selvfølgelig sørget for, at mit tv står på den rigtige side, så ikke jeg, jeg skal ikke ledningen. <laughs> du skifter det hele ud. Du kører nyt tv-møbel, det hele, så det passer i dokken. Ja, ja, præcis. Det er switchen der er det vigtigste i mit tv-møbel. Ja, så det du siger er faktisk, at du skal have et nyt tv med et drejbart input-output-panel. <laughs> til det? Det, er det du tror skal jeg faktisk. Det, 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 det tror jeg faktisk er mere <laughs> der vi er. Ja. Men det er jo ja, så ikke jeg, det, sikkert det, man kan det få det nu, når Nintendo har patenteret det drejbare uh, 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 input-output-panel. Nå, <laughs> oh, <laughs> nu bliver du faktisk nødt til at rykke dit setup, Niklas. Nej. Eller også bare håbe på den næste Switch har en drejbar. Ja. Jo. altså, spøg til side. Fordi jeg er faktisk lidt den der type. Det kommer sikkert ikke som nogen overraskelse for jer. Men <laughs> Niklas, jeg er jo lidt den der type, du beskriver der. Ikke? Fordi, men det er sådan set også fordi, at af en eller anden grund har jeg fået købt et, et ret stort tv-møbel. Så de der kabler, der følger med til Switch'en, altså HDMI-kablerne og sådan noget, de er jo kun halvanden meter eller sådan noget. Det er jo ikke super Ej. langt, vel? Nej. Så jeg har faktisk, fordi at indgangen til øh, HDMI og så videre på mit fjernsyn sidder i venstre side, og som sagt, altså når man ser forfra, og dockens indgang er ligesom i højre side, når man ser forfra, så skal jeg netop lave det der knæk. Jeg skal faktisk lave knækket to gange, hvis I kan se det for jer. Ikke? Først skal jeg køre det ud til højre i dokken, knække over mod venstre, op til fjernsynet, hvor jeg så skal knække igen mod højre, for at sætte det ind i fjernsynet. Ja, okay. Og det gør faktisk, at kablerne er ikke lange nok, så jeg måtte faktisk købe et, du ved, et separat HDMI-kabel, der var længere, ikke, så jeg kunne få det sluttet til. Så jeg kan faktisk godt se fidusen, må jeg sige, i at man ligesom kan dreje input-out-panelet på, på switchen, fordi så får man simpelthen, altså man får simpelthen en bedre rækkevidde. Det kan også være, tænker jeg, får lige den idé. Det kan simpelthen være, at det er sådan en helt lavpraktisk kost-benefit-analyse, du ved. Så behøver de ikke at inkludere et længere HDMI-kabel. Altså, det <laughs> kunne være noget så åndssvagt som det ikke, der gør, at de så har opfundet det her drejbare uh, input-output-panel. Nå, Anne, hvad siger du? Er du mest som Niklas, eller er du mest som mig? Ja, det ved ja. jeg. Altså, det er sådan lidt svært med de der Nintendo- patenter, ikke? De kommer en gang imellem, og ofte så er der jo den der, der er jo sådan der, der meme med, at hvis Nintendo patenterer noget, så betyder det i hvert fald, at sådan bliver det ikke i den øh, udgivende øh, hardware, ikke? Så, så nu må vi jo se med spænding, glæder os til, når de viser Switch 2 frem. Kan man se bag på dokken? Kan man se, om det drejbare drejbare panel er til stede eller ej? Det bliver jo en. Der, der kommer sådan et segment, hvor de så viser, og demonstrerer, hvor godt det er. Det er en feature. En feature ja. Ej, I, I don't know. Altså, det er sådan lidt fjollet, ikke? Men også bare altså, at sidde og kigge i sådan et patentdokument, ikke? Og se den der fucking dok fra alle vinkler med <laughs> altså sådan nogle, hvis man ligesom forestiller sig sådan en Ikea-tegning, hvor der sådan er billeder af sådan, om den her skrue skal her ikke? Altså der er tusind pile med beskrivelse, og så er der bare altså 25 sider sprødtekst, hvor der står noget med the swivel component, ikke? altså i alle sammen. Altså, det er helt absurd. Det, jeg kan vide, hvad for en mennesker, der så skriver sådan noget patenttekst. Det må være det vildeste arbejde. Ikke? Tror, det kan jo være, at det, er, det tyder på, at uh, Twitchens switch navn bliver Nintendo Swivel. det <laughs> <laughs> er uh... Jeg tror, jeg tror, vi har den der. Jeg tror, vi har fået den der. <laughs> det, det, var oh. en switch, men dokken er erstattet med den der swivel panel der. <laughs> <Ja>, Præcis. <laughs> oh, det nu, Åh, det uh. mig fuldstændig andet. Det der navn, der swivel component. swivel <laughs> component. Ja, yeah, I, I don't know. Altså det er vildt, ikke? Altså, vi refererer til hvad hedder det side 12 hvor at model illustration 15 pil nummer 25 hvor man kan se the swivel component i action hvor den drejer, ikke? Altså, det er fuldstændig vanvittigt, altså, hvis man har lyst til at man altså, hvis man, har lyst, hvis man har lyst til at have det bedre med det arbejde man har. Så skal man gå ind og søge det her dokument frem og tænke, at i det mindste skriver jeg ikke sådan et patentdokument. dokument. <laughs> oh, til gengæld får de nok en ret god løn for det dem der gør det. Ja, det, så, det, er så det er så slemt nok. Snak. Det er slemt nok. Men ja, det var simpelthen øh, dagens måske mest kedelige historie på papiret i hvert fald, hvor vi endte med at sidde. Jeg gjorde i hvert fald sidde og grine allermest øh, Niklas, så du, du får den tilbage her. Ja, altså det er jo ikke det mest spændende Switch 2 øh, rygte jeg har hørt, men ja. Et eller andet skal jeg jo øh, sidde og, og spekulere på med den konsol, øhm, så, så tak for det. Anne, nu er det din tur igen. Vi skal snakke om et øh, Nintendo-survey om Mario RPG-spil. Ja, nu bliver det vildt. Tænk, at man kan få content ud af et øh, brugerundersøgelsesspørgeskema. <laughs> Først et patentdokument, og nu et spørgeskema. Hvad foregår der? <laughs> det er ikke agurketid. I repeat, ja. ikke er gurkets. Nej, Ej, okay. det er faktisk vildt spændende det her, fordi at jeg sidder og scroller Twitter, øh, men jeg kan jo beskrive som, som det, man på moderne dansk kalder terminally online. Øh, så det vil sige, at øh, jeg har altid en, en Twitter-fan tæt, øh, tæt på mig åbnet. Øh, og så scroller jeg så forbi en person, der skriver sådan, hey, jeg har set, at øh, der er en masse mennesker, der begynder at få sådan nogle spørgeskemaer fra Nintendo, hvor de stiller alle mulige meget, meget konkrete spørges, spørgsmål om, om Mario-RPG-spil. Øhm, og det er ikke bare Mario, altså Super Mario RPG, som vi snakkede om sidste år, det er en bred vifte af Mario-RPG-spil, altså sub, øh, selvfølgelig Super Mario RPG, men også Paper Mario-serien. Og Mario luigi sagen som jo ellers har lagt i graven, ikke? og det stiller sådan meget indgående spørgsmål til, til omkring faktisk designet af de her spil, og hvad for noget, man godt kan lide ved det, og hvad man ikke kan lide. Og der er jo nogle ret interessante spørgsmål, ikke? fordi at jeg er jo stor Paper Mario-fan, og jeg er jo en af de der Toxic-As-fans, som, som elsker de gamle spil, og de nye er bare noget skralding. Um, og der, der er nogle af de der store diskussioner, man har i Paper Mario-community, noget, noget af den uh, Paper Mario-identitet, man ligesom føler er blevet tabt, som meget tydeligt kan læses ud af det her spørgeskema. For eksempel så spørger de, kan man bedst lide originale karakterer, og så giver de så Geno og Mallow fra Super Mario RPG. Som eksempel, eller kan man bedre lide de kendte karakterer, som for eksempel Peach og Bowser, som vi kender fra Mario-verdenen, Og så kan man ligesom sige, om jeg kan bedst lide den ene eller den anden type. Øhm, men så spørger de så også, kan man bedst lide, at hvis de her karakterer opfører sig, som de gør i Mario-universet, eller må de godt opføre sig anderledes, hvis man skulle spille et Mario-RPG-spil? Øhm, så spørger de også meget interessant om hvad for nogle battle mechanics, man bedst kan lide fra spil, når de giver nogle meget konkrete eksempler, som for eksempel, kan man godt lide det turbaserede combat, som der er i Super Mario RPG, eller kan man godt lide, at det er real-time combat, som der er i Super Paper Mario. Så spørger de også, kan man lide det her system, hvor ens moves, ligesom man kan kun hoppe ind, så længe man har hoppet øh, hoppe stickers tilbage, som der er i Sticker og også i det nye i Origami King, havde jo faktisk også ligesom sådan en efterladenskab for det her stickersystem. Øhm, og så er der en, en sjov ting, øh, som jeg tænker, at det, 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 er virkelig en diskussion, vi har haft meget op at vende her i programmet, det her, øh, i forhold til det her, kan man, hvad synes man om, både udseendet, men også hvad hedder det, opførsten af nogle af de her familiære karakterer, altså nogle af dem, vi kender fra Nintendo-universet, hvor de stiller det her spørgsmål. When thinking of the behavior or appearance of the familiar characters, which of these statements would you agree to the most? Så er der nummer et svarmulighed. I prefer all characters to behave and appear like they do in other Mario games. Eller i prefer the central characters to appear unique or to behave in unexpected ways. Also, den her. i prefer even side characters for example toads to appear unique and to behave in unexpected ways. Ooh. Ooh. spicy they are spicy they are spicy. Hvad siger du til det? Niklas? Ja. Øh, mig, som jo ikke har så meget mod øh, de tusind identiske totes i Origami Men som jo alligevel, når jeg nu jeg spiller Paper Mario 64, kan, kan se, at øh, der er noget med det der med de der companions, som er sådan lidt unikke. Kan jeg jo meget godt lide. Altså, det, det, det er jo på en eller anden måde, så har de jo fundet ud af, at der er et eller andet der, der, der er forskellige grupper Grupperinger inden for, for Mario RPG fans som øhm, der ligesom nogen siger At det, de skal bare have det nyeste De, de, de æder det bare råt Lige meget om det er identiske Toads Eller ej, og andre de sætter fod ned og siger Nej, det skal være ligesom de gamle Det skal være hardcore øhm, Og det der er da åbenbart noget de har fundet ud af At det, det, det splits, det er der øhm, Og det har de fået noget feedback på, I guess Ja yeah. øhm. Jeg ved ikke om jeg igen. Jeg, jeg er sådan lidt splittet jo, Fordi jeg kan jo et eller andet sted godt lide det hele mand, men jeg kan godt se jeg, jeg tror måske jeg ved hvad jeg vil have svaret til det spørgsmål. Ja. Hvad ville du have Så. svaret? Jeg nok har svaret det sidste, at jeg jeg foretrækker nok noget mere unikt i de her side characters. <laughs> Mark du er jo den person i verden der elsker allermest at se tusindvis af rødhvide toads i et ja. Paper Mario spil. Jeg godt lide Ja. Hvad siger du til den her survey? Føler du dig troet på den nye Mario ja. <laughs> Paper Mario? -stil? Nej, altså hvis I ved, at der er noget, jeg sætter over alt andet, så er det at prøve nye ting, nye spil, få nye oplevelser, nye indtryk og så videre. Så jeg er jo selvfølgelig også altså frustreret over, at universet, Mario-universet, på en eller anden måde, ligesom står i stampe, ikke? Det, det, bliver meget tydeligt, synes jeg, i disse år med, med, med sådan de meget sikre Mario-spil. Der, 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 der som, altså, ja, Origami King er et godt eksempel på det, ikke? hvor der bare er over det hele, og der var jo den her historie, vi nævnte det også her i programmet, at, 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 de måtte simpelthen ikke altså, nærmest komme andre figurer ind i det spil end Toads. <laughs> altså, det var bare sådan, det skulle være, ikke? fordi så kræver det alle mulige særtilladelser hos, hos Miyamoto, og jeg skal komme efter dig. Og det er ikke lige mig. Altså, jeg kan bedre lide også Mario-spillene fra nogle af de gamle eksempler, som, som vi jo også har også spillet for nylig, Super Mario RPG, som vi skal spille om lidt i Paper Mario 1000 i Door, eller for at nævne et helt konkret nyt eksempel, ikke? altså Princess Peach Showtime, som jo selvfølgelig ikke direkte er et Mario-spil, men det må jo ligesom foregå i Mario-universet, og der er jo nogle helt nye figurer med i det spil, ikke? som jeg synes er meget charmerende, lige før jeg vil sige, at de er mere charmerende end Toad, de der små gule, gule mænd med de... de orange næser der, de er ret sjove. Altså mere af den slags, mere af de der unikke indspark, der kan udvide universet, gør det endnu mere vidunderligt, gør det endnu mere skørt, mm. gør det endnu mere mærkeligt. Det skal vi have mere af. Vi skal ikke bare have flere toads i forskellige farver, altså. Mm. Jeg har jo en lille teori, ikke? Det er... Uh... Okay. Vi ved jo, at Miyamoto, han sidder på den her altså, war chest af interessante Paper Mario-karakterer. Andre, altså også Mario Luigi-spillene, har jo også nogle vildt cool character designs, ikke? Den onde, jeg kan, jeg ikke huske, hvad han hedder. Kan du huske, hvad den onde hedder i Mario Superstar Saga? Er det Kakletta? Kakletta, ja, præcis. Ja. Der er nogle, altså, virkelig nogle bangers af nogle karakterer, de spil også, ikke? Og, og, det er også sjovt, at de refererer til det her med, hvordan de ligesom opfører sig, ikke? Fordi jeg tror, mange har haft en eller anden, altså, det er jo lidt nogle andre karakterer, de er i Paper Mario, Thousand Year Door, for eksempel, altså, man ser nogle sider af Bowser, altså, han bliver lidt, ja, han, han, snakker lidt på en anden måde, ikke? Altså, han bliver i hvert fald sådan fleshed out mere, ikke? Han, han, bliver også så sympatisk på nogle på nogle punkter, og sådan måske endnu mere sådan komisk, øh, hvad hedder det, inkompetent ikke, til det, han gør. Men, men jeg tror måske, de har sidder inde på Intelligent System, så er træt af at tegne toads, og så har de sagt, sådan, skal vi ikke prøve at få noget data til at bakke op, at vi må få lov til at udvide det her Mario-univers, og så har de tænkt, hvad er bedre end en spørgeskemaundersøgelse til at, at, at præsentere til Miyamoto og sige, se her, fansene, <laughs> data. spillerne, dataen siger, at folk vil gerne se noget, der er mindre tandløst. End, end... Prøv at høre, Anna, det kan jeg allerede nu sige, det, det, det kommer han ikke til at acceptere, altså fordi hvis data ligesom styrede den mands beslutninger, så var Pikmin Bloom jo blevet lukket for længst. <laughs> rigtigt Ja, jamen det er rigtigt. Men, øh, men i hvert fald uanset selv... noget interessant, ikke? Selv Origami king der var ikke nok toads til min det var bare helt perfekt. Og <laughs> den det mængde toads. Alle de meget memorable onde bosser, der var. Uh, Saxen. ja. Uh, oh, yeah. Tape. Tape-maskinen. Uh, uh. Elastik bossen Det var uh, en fed boss. Forgettable. <laughs> Nej, jeg, jeg har også selvfølgelig en aktie i det her. Men, men sjovt alligevel også, altså, jeg kan ikke huske sådan en fortilfælde, hvor at man altså, har udliciteret designbeslutninger. I hvert fald, øh, kan man sige, virkelig går i sådan detaljen. Altså, fordi jeg får ofte sådan nogle surveys fra Nintendo, sådan, at vi kan se, du har købt det her spil. Hvad synes du om det? Hvad vil du give det her i karakter? Og, Altså sådan noget mere hvem har købt det, og hvor mange mennesker er der i husstand, og sådan, sådan nogle ting, ikke? hvor at her, der mm. kommer man jo virkelig ind på en anden måde, sådan, og spørger om konkret feedback til meget specifikke ting, ikke? Det, det er sådan lidt, jeg Jeg tror også, Anne, man, man er faktisk i tvivl, tror jeg, hos Nintendo, præcis hvordan denne her serie skal drives fremad. Fordi det er jo åbenlyst, at den, altså, den betyder meget for Nintendo. Ikke? Og det ser vi jo bare, ikke mindst nu her, hvor at, at, at vi nærmest får alle Paper Mario-spillene inden for kort tid, eller Mario RPG-spillene. Masser af dem i hvert fald. ikke. Så den betyder meget, men de er i tvivl om, hvor de ligesom skal tage den hen. Og noget, som jeg tror, de kigger på, som jo er datadrevet, det er, hvor meget Super Mario RPG har solgt, versus hvor meget Origami King har solgt. Og det er lige før, uden at have tallene foran mig, at jeg har lyst til at sige at Mario RPG har vist rundet de 3 millioner, og det mener jeg mere end Origami King, eller i hvert fald tæt på. Så, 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 så er der noget, hvor de tænker, hvordan kan det være, at det her gamle spil, med det her fuldstændig syrede Mario-univers, med mange andre forskellige figurer og alt muligt andet, kan være mere populært, end vores sikre, velpolerede og veltrimmede bevares Mario Origami King-spil, som vi lavede for et par år siden, ikke? Altså, hvad er det, der driver folk over til Mario RPG? Og hvad har det så af impact for, hvordan de skal lave Mario RPG, eller Paper Mario-spillene going forward? Ikke? Nu får vi selvfølgelig også se uh, Thousand Year Door. Meget kommer selvfølgelig også til at afhænge af det spil. Hvordan bliver det modtaget? Hvor mange kopier sælger det? Men det her spørgeskema kunne jo godt være ligesom en, et, et middel til os igen at forstå bedre, hvad er det egentlig folk vil have derude, og, ja, og hvordan skal det så indflyde de spil, vi laver, ikke? Jo, jo, man kan se, altså, nogen vil måske sige, kan det ikke bare logge ind på Reddit og se Paper Mario subreddit være i, i, flammer over de nye spil, ikke? Men, <laughs> men, der skal man jo også huske på, at, at sådan helt almindelige menneskers holdninger er jo ikke nogen, der nødvendigvis kommer til udtrykket på, på, nej, nej, nej. På internettet. Ikke? Altså, vi sidder og har nogle meget stærke holdninger, ikke? men dem, der bare går ned i GameStop og køber Origami King, altså, fordi de tænker, det er sjovt Mario spil whatever. Altså, hvad synes de mennesker egentlig om de spil, de køber? Ikke? Altså, det, det er markant sværere ligesom, at få adgang til, til det perspektiv. Så. Ja. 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 Men spændende. Det må jeg sige. Jeg har ikke fået den survey. Jeg vil gerne have den, så jeg kan have en indflydelse. Det er nok, fordi de ved, hvad du vil sige. <laughs> ja, mm. Men det er sjovt, jeg synes ja. altid her i Europa i hvert fald, vi får kun de der sådan lidt sløje, øh, du ved, øh, vi kan se, du har spillet det her Switch-spil. <laughs> øh, har du ikke lyst til at svare på nogle spørgsmål omkring det? Og så skal man sidde og udfylde for hundredende gang, eller hvor, hvor mange efterhånden har fået. Du ved, hvor gammel er du? Øh, hvor mange mennesker bor der i din husholdning? Øh, hvem har købt det her spil? Er det øh, din kæreste? Er det dig selv? Eller er det dit barn? Eller, altså du ved, alle de der ting, skal man sidde og Jamen, Vi må skrive til den nuværende president af Nintendo of Europe og sige, hvad foregår, hvad foregår der? Jeg vil have jeg vil nogle have... bedre spørgeskemaer. Altså, <laughs> Udover at jeg vil have en swivel component i min switch dock, <laughs> så vil jeg have nogle bedre spørgeskemaer. Altså, hvad det sker sinds. der? Giv sådan noget juicy spørgeskema, som det her Paper Mario spørgeskema. Ja. ja, men nu skal vi uh, her til sidst lige ud Lidt væk fra fra Core Nintendo-stuff, fordi vi skal snakke om et indie spil. Jeg ved ikke. Husker i et spil der hedder Hollow Knight Silk Song? Siger det, noget? Nogen, var det der noget, noget? Var det tilbage på NES man kunne spille det eller? Nej, ja, det er ja. Nej, det er jo selvfølgelig efterfølgeren til det store Metroidvania-hit Hollow Knight. Which, øhm, og øhm, det er jo, ja. Anyway. Det er jo et spil, som vi har gået og ventet på i lang tid. Og så man, man tænker altid ind i en Indie Direct. Nu er det nu. Nu er det Indie Directen, hvor de viser Silk Song frem. Og nu så er man undervejs blevet sådan lidt tvivl. Måske er det blevet for stort til en Indie Direct. Så næste Nintendo Direct, der viser de det. Um, men efter lang tids stillhed, og, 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 man kan sige, hvor længe siden er det, vi har hørt noget til Hollow Knight Silk Song, Jamen, øh, det var faktisk over på en konkurrerende hos en konkurrerende platform, vi hørte om det. Det var til et Xbox Showcase for nogle år siden, hvor øh, det var, der ligesom var en trailer inden for den her, i den her showcase, men de sagde, at i den her showcase, alle spil, der vist, kommer inden for de næste 12 måneder. Øh, det gjorde Silksong så ikke. Og så hørte man noget om, at øh, det nogle måneder senere, det var, at de skulle bruge noget mere tid, Team Cherry der. Okay, ja, fair nok. Vi sidder utålmodigt og venter på det her spil, så nu på nuværende tidspunkt har været fem år undervejs, ja. men for nylig i den her uge, der dukker Hollow Knight op på Xbox Store med mulighed for at wishliste. Og det, det, det tragiske er, at det sker 1. april, og folk tror det er en aprilslag start, <laughs> til starten, med. det er sådan nej, det, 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 det der er det er jo vaporware, altså det, det eksisterer jo ikke længere. Det er, jo gået, det er jo gået i død i udviklingshældet og alt det der, ikke? Er der mange der, der går og siger, altså spillet har jo i lang tid haft butikssider på Switch, Playstation, Steam og øh, GOG, Old Games. Øhm, men nu kommer det altså også op på Xbox står et, et sted, altså det er jo, det er jo et spil sådan. jeg mener også det er blevet sagt, at det kommer op day one på Game Pass og sådan noget, ikke? Øhm, men nu, øh, det går gået op her, og udover det så har det fået en aldersmærkning øh, hos det amerikanske ESRB. Det har fået en øh, ESRB 10 plus øh, mærkning. Og derudover har det også fået øh, tilbage i februar allerede en mærkning i Sydkorea. Øh, så altså det er jo noget, der sker med spillet, når de nærmer sig udgivelse, kan man sige. Så uha, det tyder på, at ventetiden måske snart er over, Anne. Jeg, jeg mindes, at du også altid sidder og tænker sækong nu er det nu. <laughs> jeg er jo ikke en stor det Jeg har prøvet at spillet sækstung. Øh, nej, det har jeg så ikke. Jeg har prøvet at spillet Hollow Knight et par gange, uden at. Øh, jeg synes, egentlig, det var ganske fint. Men jeg kommer aldrig helt igennem det. Mm. Øh, desværre. Jeg tror, jeg kommer ret langt faktisk, men ikke helt. Ja. Øh, yeah det, det, det er sådan et, på, på nuværende tidspunkt har man lidt givet op på det, ikke? Sådan, det kommer, når det kommer. Man kan ikke, tør ikke rigtig håbe på, at det bliver vist frem mere, men altså, der er jo livstegn, ikke? Og jo. De har jo nok bare, altså de ved, har jo, om nogen vidst, hvilket pres der ligesom lå for, at det her, en toer, af den her kaliber ikke må, må floppe, ikke? Altså, så, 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 det er da, de siger til Xbox, at nah, der er sikkert år tilbage, ikke? Og så har man begyndt at playteste, og så videre, ikke? Og så har folk måske haft lidt lunkende holdninger om sådan, det var sgu ikke lige så godt, eller ja, du ved, det lever mm. ikke op til forventningerne, ikke? Og så har de været sådan, dame vi må hellere bruge nogle af vores uendelige penge på at sørge at, for, at, at det virkelig uh, altså er, er blevet et home run det her, ikke? Så, ja. så, så jeg tror at det er primært, at, at det, der er sket, og hvornår de så føler, at nu er den der, det er jo svært at sige, men, men må ikke, det bliver i år. Tror du det, Mark? Er det i år, vi ser så, så Jamen, efterfølgeren det... til ja. et af de bedste med Trollvanias Ja, måske det bedste, ved onde tunger sige, eller ja? <laughs> i den Nintendo-program <laughs> i hvert fald, onde tunger. Nej, det, det er jo, altså når det først er blevet aldersmærket på den her måde, så skal det jo simpelthen være, fordi at der, altså de simpelthen finder et eller andet helt ekstremt her til allersidst, hvor de beslutter, nej, nu går vi tilbage og laver alt muligt om, eller... Okay, det kunne måske så også ligne Team Cherry, nu jeg tænker over det, men, men altså alligevel forstå mig ret. Ikke? Det, det, når det er aldersmærket, så er der jo nogen, der har spillet en ret substantiel chunk af det som minimum, ikke? Der, der ligesom kan stå inden for at sige, jamen, øh, hvor gammel skal man være for at måtte spille det her. Så ja, det, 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 det må være på trapperne altså igen, om det er næste måned eller om et par måneder. Der er sikkert noget timing der i forhold til, hvilke samarbejdsaftaler de har landet. Det er jo nærliggende at tro, måske det kommer til at blive featuret i en af de her præsentationer, som forventeligt er lige om hjørnet, både sådan set fra, fra Nintendo, hvis der er en Sommer Direct, men også fra PlayStation, der går rygter om en showcase hos dem i næste måned. De er jo også interesseret i, i, i Hollow Knight Silksong. Alle er jo interesseret i Hollow Knight, men selvfølgelig også Xbox, der senest havde en fremvisning af det her spil. Mm. Og som, som nu har oprettet der, den der købside, ikke? hvor man kan, kan wishliste. Så det, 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 det skal være i år. Det skal være her på trapperne, eller hvad vi skal sige. Det, det, det føler jeg mig overbevist om. Nu sker det. Så må vi se. Der, det er være i hver. I april, maj. Men... Øh... Indie Direct, eller en... Altså jeg tror som sagt, som den en mini. Altså hvis det er hos Nintendo, og ja. det er i tvivl om det er, så mm. vil det sikkert være en Indie Direct, fordi Nintendo er sådan meget firkantet, du ved, de sådan, ja. deres egen okay. lille osteklokke, og sådan at, ja, men det er jo et Indie-spil, så det skal selvfølgelig være i vores Indie Showcase, så kan den ligesom trække noget opmærksomhed til den, i stedet for os, som måske, som Microsoft og Sony, eller jeg også ville tænke, at ligesom Hollow Knight er så stor en ting, ikke, altså, at, at, det skal bare ind i en general direct på en eller anden måde. Ikke? Det, det er sådan en ting, man kan åbne med, lukke med. Det, det, det vil virkelig sætte uh, ild til internettet. Så Og så den de helt kort, du tror ikke på, på rygterne om en uh, april direct? Uh, øh, nej, altså jeg har ikke hørt nogen rygter, hvor at jeg tænker, på grund af de rygter, tror jeg på det, vel? <laughs> nej. der er heller ikke nogen af vores sådan sædvanlige usual suspects-kilder, ja, øh... der, der, sådan rigtig har sagt det, så det ja. er youtuberne, der siger det, ikke? Ja, det er spekulanterne. <laughs> ja. Ej, jeg har lyst til at sige, øh, ja. der, der, der siger det så... Nej, okay. altså hvis, hvis det kommer, så er det i hvert fald en Indie Direct. Jeg tror ikke på nogen ja. sådan General Nintendo Direct. Den, vi anden. mangler vel også lidt en Indie Direct for... Det gør vi. Det er halvår, ikke? Så, så det kunne godt, men, det kunne godt ja. ske. Ja, okay. Yes, men øh, jeg håber jo snart, altså jeg håber jo det også det år, vi ser det, jeg håber at snart, vi hører noget, fordi det kunne være så hype, altså det er det mest hyped indie spil lige nu og ja, jeg glæder mig meget til at, at prøve det, fordi det, der, det vi har set fra det ser jo sådan set meget fint ud Nå, men vi skal til det sidste segment for i dag, og Anne øhm, det er din tur til at vælge et spil til, hvem spiller det her Ja, og jeg troede det på en eller anden måde allerede da jeg valgte det, men, men det, det, jeg så det bare, og tænkt, det er det, det her oh. spil. Det, det skal være det her spil. Det er simpelthen for mærkeligt. Nej. Ja, det er simpelthen for. Altså Er det et rigtigt spil? Det, det, det kommer vi jo til at finde ud af. Men. Ja. Jeg har ikke kunne finde en eneste YouTube-video med det her spil. Hvad bare lige at se? Spørgsmålet er, om der er nogen, der har spillet det i den her verden, udover, oh. også lige om lidt. Uh -huh det har det meget flatterende uh, navn, Full of Crap. <laughs> og så tænker man, det kunne da være en fed DLC til Kongers Bad Fur Day. <laughs> <laughs> Men det er det ikke. Men det er det ikke. Og det, uh, de fleste vil nok blive chokeret over, når jeg fortæller dem, at det er et co-op kortspil. What? Hvad? <laughs> <laughs> ja. Det handler om, at øh, man skal spise nogle kajeretter, som jeg antager er på de her kort. Øh, og så skal man undgå at komme til at spise lort, for at se det lige ud. Hvad? <laughs> er, no? er det Er det en ting, at det kan være svært at... At genkende? Nej. Det ved jeg ikke, jeg om gennem. det kan. Apropos aldersmærkninger, hvad har den her <laughs> Jeg ved det ikke. Øh, men, men jeg så det her spil, og, og så... Altså, jeg ved ikke, om I har set det, og om I har åbnet linket, og om vi tror det. Nej, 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 det. Det, den fornøjelse skal vi jo have i ugens løb, tænker jeg. <laughs> jeg tror, jeg har set et logo, det vidste Okay, men, men, jeg var helt forundret, da jeg så gik ind på storepagen, fordi jeg, det var overhovedet ikke, som jeg havde forventet. Jeg, jeg tænkte, det var et eller andet altså, mobilspil. Men, men, det ligner et rigtigt kortspil, så det undrer mig virkelig meget, hvad fuck er det her? Hvem er det, der <laughs> spiller det her fucking full of crap? Wow, um, så er det er jo perfekt til det her segment, nu man sige. Ja, og jeg kunne ikke engang finde ud af det, Fordi jeg kan, ikke, jeg kan ikke finde det på YouTube. Det er ikke udgivet på Steam. Det eneste sted. Det kan være, der ligger en japansk video derude. Who knows? Men, men ja, vi finder ud af, hvad det er. Det lyder Æ at være som et japansk koncept, vil jeg sige. Ja, men øh, man, man kan spille det både single og multiplayer, så jeg håber, at, at Mark og jeg får anledning til at, at, at få et lille multiplayer-game ind. Jeg ved ikke, om der er online-funktionalitet. Um, men ja, så øh, det er virkelig et, et spil, der øh, både kan, kan lande på nederste hølle, men måske også overraske positivt på en eller anden måde. Måske er det bare den her indpakning i, i, i Kai. slash Kai og Lort. Ja. Som så, <laughs> så, så, så er jeg så mærkeligt. Jeg ikke skal spise Kai til aftenen Er det Kai <laughs> eller Lort? Ja. <laughs> ja. Så øhm, jamen jeg, jeg, så det her spil, det blev nødt til at være det. Altså, der, der er... Det lyder helt perfekt. Altså, jeg vil sige, jeg trøster mig ved, Anne. Fordi det var jo mit store problem sidste gang med det, Niklas havde fundet, at det var sådan et mobilspils. <laughs> altså, og nu bliver jeg allerede tændt igen, kan jeg høre bare, jeg sådan tænkt på det, ikke? Altså, det var det der shovelware-crap fra mobilmarkedet, hvor at, altså, farverne sort og hvid var DLC. Ikke? det er sådan helt absurd, hvor man bare tænker, hvor er det bare det største skam nogensinde. Det her, det, det, positive ved det her er jo, hvis du siger, det er, man kan ikke få det på mobil. Har du tjekket, om der er microtransactions i? Det tror jeg ikke, der er. Aha, så det er endnu et plus, ikke? <laughs> Allerede nu på vej. Jeg er fortrøstningsfuld. Jeg tillader mig at være fortrøstningsfuld men uanset hvad, så er det jo det det her segment handler om, at det skal være helt forfærdeligt <laughs> kan, kan et spil, der handler om crap, være bedre end et spil, der handler om at skære træ det må vi få svar på det må vi få svaret kommer i næste uge det glæder mig til at eller, jeg ved ikke om jeg glæder mig, men uh, det bliver interessant at spille full of crap det kan også være, at vi aldrig kan spise kajer igen. jeg igen jeg håber ikke, jeg kan rigtig godt i kajer Oh, hvad ja. er det, jeg har råd mig ud af? Hvad koster det? Det kan jeg lige klikke på linket og sige. <laughs> det var vist ikke dyrt. Det koster 74 kroner. Åh, det okay. er jo faktisk overraskende højt, skulle jeg til at sige. Ja. Det er derfor, der ikke er nogen YouTube-videoer af det. Det ligger lige i det der sådan sweet spot mellem sådan noget yber trash, men fordi det er gratis eller koster 5 kroner, så kører folk det. Og så, du ved, det der premium spot, hvor man tænker, okay, 200 kroner, det må være et rigtigt spil. Det her, det ligger sådan lige midt imellem, ikke? Nå. No. Det er det. Jamen, det er okay. Det glæder mig til. Det er ikke det hyder, som om Mark også glæder sig rigtig meget. Hvad sker der på Anne nu? Sidder du og ser traileren eller et eller andet? Ja, jeg sidder og ser traileren. Ej, okay, lad det være en teaser til næste uge, så. Ja, det, ja, det Anne, hun er... nu det, det er... At, at dø okay. over traileren til Full of Crap. Oh. Oh, ja. Det var sådan set hvad vi havde uh, På programmet for i dag Det var meget Det kom vidt omkring vil jeg sige <laughs> Det må man se uh, Genier til lort Og Swivel Swivel Components Swivel over. Component. Ja, det, ja. det, det kommer jeg ikke til at glemme Nintendo Swivel, jeg glæder mig uh, Top requested feature til Switch 2 Swivel Component På dagen. <laughs> ja. Hvad har vi snakker om i dag egentlig? Sådan De helt store ting, der har vi jo selvfølgelig snakket om, at vi har prøvet at sætte vores eget Nintendo Management Dream Team, og der kommer altså nogle ret fede kombinationer ud af det. Og som jeg også demonstrerede, så kan man jo lave nærmest uendelige kombinationer af de her meget, meget kompetente mennesker, der sidder både i bestyrelsen hos Nintendo og dem, der også ligesom er top leadership i de her afdelinger så der laver spil. Vi har også snakket om den her gale mand, som der øh, blev anholdt for at indgive bombetrusler mod det, der gjorde, at de var nødt til at aflyse øh, turneringer sidste år, men som heldigvis skal afholdes i år. Og så nye Endless Ocean detaljer øh, er blevet afstyrret. Du kan tage en selfie med øh, din yndlingsfisk, eller en hej, eller hvad du, hvad du vil. Eller et udefineret øh, væsen. <laughs> et eller det du, ja, lige præcis. <laughs> og ja, så øhm, ja, jeg synes det var mange, og der var også mange andre gode ting vi snakkede om også. I næste uge, der øh, skal vi introducere et nyt segment. Det vi kalder øh, udsyn, hvor vi kigger lidt øh, uden, altså ud fra altså uden om Nintendo, øh, hva, hva, hvad sker der ellers i, i spilindustrien øh, hos de andre? Øh, så jeg også prøve at sætte det i altså perspektivere det til Nintendo, men det skal handle om live service spil. Uh, i første omgang så det, er uh, det var spændende. Og så skal vi selvfølgelig følge op på hvem spiller det her hvor vi skal spille Full of Crap, uh, som uh, allerede Ved traileren for for til at sidde og Fines. Uh, det er uh, ja. Og så har jeg åbnet op for for snakken om den her A altså, April Direct. Er der en Indie Direct i uh, vente? Er, er der en eller anden rumoured, uh, General Direct, som som alle YouTubere snakker om? Måske får vi svaret i næste uge. Det kan også være, at vi skal vente lidt, men uh, ellers så er der jo også sikkert masser af andre ting, vi kan snakke om, som handler om Nintendo. Uh, så ja, til sidst vil jeg bare lige minde om, uh, hvis I godt kan lide at høre Endcast, hvis I lytter til, så giv os en thumbs up på. Uh, Øh, ja, på YouTube, eller hvor ellers lytter giver os en stjerne øhm, på, på Apple Podcast. Giver os et øh, one-up ind på EndClub. Der er mange, mange måder, man kan give os feedback på. Øh, både ved at skrive noget, men også ved, ikke at, ved, også ved bare at give os de her forskellige øh, ja, små point, hvis <laughs> jeg kan kalde det. Så ja, nu er der ikke andet at sige end tak fordi du lyttede og sådan med, det, det skal